Vidste du, at et af verdens bedste gaming headsets kommer fra Danmark? Det gør det, og navnet på det er A-Zone. Og ikke nok med, at de kommer fra Danmark, så er A-Zone faktisk også et af de førende e-sports brands i verden. Og der er en grund til, at mange af verdens e-sports stjerner bruger netop deres headsets. A-Zone ved nemlig, hvor vigtig god kommunikation er i kompetitive spil, og derfor er et af deres fokusområder, ud over god lyd, noise cancellation. For i kompetitive spil som Counter-Strike og Fortnite, giver der nemlig en kæmpe fordel, at du kan høre vigtige in-game lyde bedre end normalt. Og det er netop grunden til, at nogle af de største e-sports stjerner i verden bruger A-Zone. Spil som en pro og brug headsets fra A-Zone. Et platformerspil udviklet af japanske Team Asobi og udgivet af Sony Interactive Entertainment, eksklusivt til PlayStation 5. Spillet er lavet i forbindelse med PlayStations 30-års jubilæum, og Astrobot, der nærmest er PlayStations nye uofficielle maskot, er oplagt til at hylde Sonys konsol. Figuren lever nemlig inde i en PlayStation, og plottet i spillet går også ud på, at et grønt rumvæsen angriber og ødelægger PlayStation-konsollen, og det er nu op til Astrobot at samle maskinen igen, alt imens den går igennem baner baseret på ikoniske PlayStation-universer. Team Asobi blev grundlagt i 2012, og Astrobot-figuren så første gang dagens lys i 2013 i The Playroom til PlayStation 4. The Playroom var ikke som sådan et spil, men mere en demonstration af PlayStation 4's kamera og DualShock 4-controller. Faktisk så er Astrobot primært blevet brugt til at demonstrere Sonys nyeste hardware, men i 2020 udkom Astros Playroom, et lille spil, som hørte gratis med til din PlayStation 5, og som havde til opgave at demonstrere den nye DualSense-controller. Det her spil blev ret velmodtaget, og nu har Team Asobi endelig fået chancen for at se, hvad deres Astrobot-univers egentlig kan i et konkret spil, der bygger videre på alt, hvad de har lært. Men lykkedes de med det, eller bliver spillets konstante, selvhøjtidlige og selvsmagende referencer til PlayStation for meget? Ja, alt det og meget mere skal vi finde ud af nu. Hej alle sammen, og velkommen til den her anmeldelse af PlayStation's Astrobot. Hold nu kæft, for har jeg glædet mig til og anmelde det her spil, og snakke omkring det her spil, og dele mine egne holdninger omkring det, for det er jo sådan i arkaden-regi, at os, der sidder og skal diskutere om spillet, vi holder holdningerne lidt til os selv. Vi gemmer det, så det er, at det forhåbentlig kan være en overraskelse at skabe en god debat. Det har været svært ikke at kende vores hovedanmelders holdning. Michael Engelbrecht, velkommen til. Ja, tusind tak. Tak. Fordi din anmeldelse af det her spil, den er jo, altså det har jo stået altså på sociale medier og så videre. Det gør alle vores andre ting også, men det har været så stort et spil, og det har fået så mange kommentarer og så videre, at jeg har ikke kunne undgå at blive eksponeret for det. Har du glædet dig til at snakke om det her spil i dag? Jeg har glædet mig, og jeg er delt også nervøs. Jeg vil så gerne have, at I alle sammen elsker det her spil, så det håber jeg er der, vi ender. Det er jo sådan med de her titler, hvor jeg sådan på forhånd kan mærke, for eksempel Starfield, der havde jeg en meget klar forventning om, at mig og Nikolaj ville kunne lide det spil. Surprise, det kunne vi også. Så derfor så prøvede jeg med Starfield-anmeldelsen at få så mange med, så man kunne diskutere altså kvaliteten af spillet på en bredere måde osv. Og jeg har prøvet at gøre det lidt samme med Astrobot her. Så vi er faktisk 5 med i den her anmeldelse. Jeg har nemlig også, altså, jeg har den vredeste af os alle sammen normalt, Jørgen Bjørn. Hva? Jeg troede, du kunne sige Janus. Hej, jeg smed mig lige ind, fordi at, jeg har sgu også spillet det. Du har 5 også spillet, jamen det er ikke engang løgn. Du skrev, prøv at høre, hvornår, og du skrev sådan, hey, hvornår anmelder det, i sådan for 2 uger siden, der sagde, ja, vi anmelder nok her den 12. september. Okay.
og så hører jeg ikke fra dig. Nej. Og så skrev du i, hvad hedder det, hvornår den 12. Men mit liv har virkelig været sådan sindssygt. Vi har afleveret bog her i mandags, så vi har sidste uge, der arbejdede vi seriøst, for vi stod op til sådan noget 3-4 om natten. Og så gik i seng. Altså, det var helt smadret. Så jeg har været sådan, har jeg tid? Og jeg har overhovedet tid, når jeg vil så langt ud i fremtiden. Men jeg vil gerne være med, fordi jeg skal til Australien lige om lidt i sygt lang tid og sådan noget. Ja. Så der er nok at se til. Jeg havde også besøg af Peter Lund Madsen i dag. Hvad havde vi? Ja. What the fuck? Altså, hjerneforskeren Peter Lund Madsen? Prøv at høre. Okay, så mine damer, hvis det er, at man har levet under en sten og ikke ved det, så Jørgen Bjørn, han er jo en populær YouTuber, som har to kanaler. Han har Jørgen Bjørn, og så har han Spørger Jørgen. Og Jørgen, sidste år, der fik I, i slutningen af året, der fik I en kæmpe sum penge i støttekroner fra Novo Nordisk Fonden til ligesom at gøre og udvikle og lave helt unikt og specielt indhold til Spørger Jørgen-kanalen. Ja, og vi havde Peter Lund Madsen på besøg i dag, fordi han skulle fortælle om scener i film, og om de giver mening, så vi har snakket om Inception, og altså alle mulige sådan populære fuck, film. I skal se det på det. Prøv at høre, I har lavet... Christina, der har sat det op, by the way, hun skal have credit. Christina Isgaard, som er din kæreste og helt fantastisk person. Det er også hende, der sørger for, at alle de events og al praktik, der overhovedet har noget med arkæden at gøre hende sammen. Det er ikke noget, fungerer uden hende. Det er det ikke. Jeg vil bare lige, inden vi hopper videre til de to andre gæster, jeg vil bare lige rose dig, Jørgen. Jeg har også skrevet det her til jer, men jeg vil gerne sige det, der er on fucking record. Jeres niveau, jeres produktionsniveau på Spørgehjernen er hjernedødt højt. Det overgår ofte det er ultra lavere til samme målgruppe. Og I har lavet nogle sindssygt spændende videoer. I havde sådan noget med, hvad hedder det, altså med mad i rummet og så videre. Ja, jeg fandt ud af, at der var sådan en gut, der hedder Thorsten, der lavede mad til rumfærgerne og hvad hedder rumstationen, og Andreas Mogensen havde det med op i rummet. Det var sådan, det bliver jeg nødt til at lave noget om. Det er jo for vildt. Og så fik vi lov til at få noget af det der rumchokolade med hjem, som han har lavet. Og det var sindssygt, altså det skal jo kun holde i 2 år, og så skal det stadig være nærende. Og det skal heller ikke kunne smelte altså ved grader over sådan, altså det skal kunne holde til 25 grader minimum. Det er jo sindssygt. Hop ind på fucking Spørger Jørgen, og så se de her videoer, det er fedt. Hvis man hopper ind på YouTube, så kan man også se ansigtet af vores anden deltager her, det er ingen ringer end Lasse Rasmussen. Yngste manden, men manden som gror mere og mere på mig, du er jo altså sådan, Lasse, prøv at høre her. Velkommen til. Mange tak. Jeg gør ofte grin med dig. Ja, i arkaden. Men prøv at høre, her den anden dag, der så du viste lige, hvor mange artikler, du har skrevet inde på arkaden.dk. Hvor mange artikler, du har skrevet inde på arkaden.dk? Jeg tror, jeg er oppe på 179 nu, faktisk. Og det, altså, det er jo helt, det er selvfølgelig inkluderet anmeldelser også, det her. Ja. Og det siger jeg med selvfølgelig, fordi anmeldelser er noget, du også laver rigtig, rigtig mange af. Ja. Altså, det er sådan helt sindssygt. Kæft, hvor er du bare helt og aldeles vanvittig. Der er smæk på. Det er der fandme også nu. Der er både World of Warcraft, jeg spiller nu, og jeg er i gang med Ace Attorney, og det tager meget lang tid at spille. Ace Attorney? Det kommer ikke til at anmelde i podcasten. Kan du ikke bare lige hurtigt fortælle, om det er godt? Det gider ikke det pis. Det er godt. Men jeg fik koden i mandags, og jeg har spillet, og nu er det torsdag, som vi optager her, og jeg har spillet 32 timer. Okay, det er sindssygt. Ja. Okay, prøv at høre her. Hvad hedder det? Jeg lukker introduktionsrunden her med den klogeste af os alle sammen. Det er jo selvfølgelig Janus Hasseris. Hej Janus. Hej Morten. Hej alle sammen. Janus, hvor er det fedt at have dig med i en almindelig episode af Gen. Ja, it's been a little while. du er faktisk på en eller anden måde, så har du været sådan bindeledet med alt Arkaden Plus indhold vi laver, for du er faktisk med i det hele. Du er med i vores top 100 liste, du er med i Arkaden Spiller D&D, du er dommer i domstolen. Det er crazy. Ja, så kære lyttere, hvis I vil have mere af den her sprøde stemme, så skal I have med Arkaden Plus. Janus, jeg har dig med, fordi du er et wildcard i Astrobot sammenhæng. Okay. Fordi du er jo altså sådan inkarneret Nintendo-mand. Mm-hmm. Og hvis der er noget, jeg føler, at Astrobot går ind og rører lidt ved, så er det Nintendo-territoriet. Ja. Så jeg har glædet mig sindssygt meget til at høre om din holdning til det her. Du var faktisk, altså da det var, vi fik koder, så var du faktisk den første, altså ud over Michael, som jeg sendte til. Jeg vidste, jeg ville have dig med i den her anmeldelse. Spændende. Så det, jeg er sindssygt spændt på det, og lad os da bare komme fucking i gang med altså at snakke Astrobot. Prøv lige at høre, Jørgen Bjørn, hvad er forholdet, hvad er dit forhold til Astrobot som franchise?
Ja, det er ikke sådan super stort. Jeg har spillet lidt af VR-titlen, men ikke særlig meget. Jeg fik aldrig spillet igennem. Og så har jeg spillet den demo, Astro's Playroom, som var på PS5, når man fik den, som er gratis, som man skal spille. Det er ret godt. Det er det, jeg har. Jeg kan huske, at jeg synes, det var en ret fed demo at have på sin PlayStation 5, fordi den viste controlleren rigtig godt frem og sådan noget. Ja. Hvad er dit forhold, Michael? Fordi du er jo en mand, som, altså, hvis der er nogen, der har råbt, jeg vil gerne anmelde Astrobot, så er det dig. Ja. Det vil jeg gerne. Jeg er jo, til hverdag er jeg jo lidt Xbox-mand. Det tør jeg nok godt erkende. Men Astrobot, hold kæft, det så fedt ud. Jeg har spillet VR-titlen faktisk en del. Man kunne spille sådan en man kunne spille det sammen med andre, hvor en styrede sådan det her store monster, hvor andre skulle løbe væk som de her små Astrobots. Det hyggede vi os helt vildt med i min familie. Og Astros Playroom, det er jo simpelthen demoen, man smider på, hvis folk siger, hvad kan den PlayStation? Ja. Og super godt. Spille det rigtig meget. Ja. Lasse, hvad er dit forhold til Astrobot som franchise? Jamen, jeg har faktisk kun spillet den demo, der lå på PlayStation 5, da den udkom. Og så mener jeg også, at der var en eller anden playroom til PlayStation 4 dengang. Det var der. Jeg tror ikke, det var ikke Astrobot decideret, men det var sådan nogle små, mærkelige væsener, man kunne swipe op på den der ting, ja. Og så blev de skudt ud, så det er lidt i familie med det. Men det er 100%, for jeg var nemlig sikker på, at det var min første introduktion til Astrobot-universet, at det var på min PlayStation 4, og så finder jeg ud af, at det har ikke noget med hinanden at gøre, på en eller anden årsag. Nå, ja. Har det ikke det? Er det, det var troede. Det der fyldte med kameraet til PlayStation 4? Og var det det? Okay. Yeah. Fordi jeg har lige nu et minde, der dukker så har jeg det. Okay, de tidlige tider, lige da man fik en PlayStation 4, ikke? Ja. Der sad folk og streamede. Ja. Man kunne ikke streame sådan ligesom på Twitch og sådan noget, men folk sad og streamede ind i det Astro Playroom ting, et eller andet spil, hvor de havde prøvet alle de her robotter nede i jorden, og så sad de bare i sådan amerikansk et eller andet klam suit, og så sad de bare og snakkede. Jeg sad alt for længe og kiggede på det her indhold, dengang man startede med at streame, for jeg sad og håbede på, er der en, der smider tøjet snart? Er der snart en? Hvornår er det, der sker? Hey, er det nu? Det skete aldrig. Jens Hasseris, hvad er dit forhold til Astrobot? Har du overhovedet et, udover det her spil altså? Jeg tror faktisk, at Rescue Mission, som er det, der hedder VR-spillet, så vidt jeg husker, er nok det første VR-spil, jeg prøver på et eller andet tidspunkt. Jeg arbejdede for et firma, hvor vi havde et kontor i Budapest, og de havde sådan et gaming room med en PlayStation og et VR-headset, og så spillede jeg noget af Rescue Mission. Jeg var faktisk ret imponeret over det. Altså fordi det der med... Altså det undgår motion sickness ved, og man er ligesom, man er kameraet i stedet for at være manden, ikke? Mm-hmm. Så der er sådan en distance der, og det er måske ikke så oplagt. Jeg synes faktisk, det var ret fedt tænkt, det der med, når VR behøver ikke nødvendigvis at være, at man er inde i øjnene på den person, man styrer, hvilket jo er ligesom, det er det første, alle mennesker tænker, og fungerer også ganske ofte fedt, ikke? Men det der med at så sige, det kan faktisk også være til en platformer, og så hvad de ligesom bruger det til, og det der med, at man nogle gange skal kigge rundt, og der er nogle secrets, som man ligesom kun kan finde, hvis man sidder og drejer sig af sædet, og ligesom sådan kan se noget, man ligesom, det ville man ikke kunne se, hvis man stod der, var hans øjne, ikke? Det kan man kun se, fordi man ligesom er et år. Det synes jeg var ret cool. Og så har jeg selvfølgelig også spillet demoen, ikke sådan vildt meget, men den har jeg også prøvet. Ja, så sådan, sådan nogle overfladiske kendskab, jeg siger. Men jeg har faktisk prøvet i hvert fald de to titler. Altså, jeg har spillet det der PlayStation 4, det har så været kamera ting der, som jeg faktisk også synes dengang var forholdsvis charmerende. Og så selvfølgelig spillet den demo, der følger med din PlayStation 4. Jeg tror, da vi anmeldte sådan sporadisk i en almindelig episode her i arkaden. Og jeg synes, at det var en ret fin oplevelse. Jeg kan huske, jeg tror, jeg ville give det 4 ud af 6. Altså, jeg synes, det var super hyggeligt, dengang. Så, men jeg vil sige, mit hype for den her titel har ikke været sådan helt vildt stor, må jeg nok sige. Men det er også fordi, at PlayStation, altså den måde PlayStation har larmet på, deres branding, deres PR osv., det har gået rigtig, rigtig, rigtig meget på nogle helt andre slags spil her i år. Det har rigtig meget været, altså Concord, Helldivers og deres Game as a Service spil, som sådan, der har fyldt, og så Stellar Blade i noget omfang, ikke? Hvad hedder det? Men altså ikke den type spil, som Astrobot er. Og jeg føler heller ikke, at PlayStation måske selv har slået så hårdt på trummen for det her spil, op til release.
Så jeg har ikke været sådan helt hyped. Altså, det er faktisk Michael, som har opbygget den her begejstring for det her spil for mig. Og så selvfølgelig var der en trailer. Var det til en State of Play tilbage i juni, som hele verden, inklusive mig selv, synes så sindssygt charmerende ud. Ja. Det er jeg måske glad for. det må vi nemlig se jo. Fordi prøv at høre, nu har jeg snakket lidt omkring, hvor hyped jeg selv har været, og det kunne jeg godt tænke mig bare lige sådan tage en hurtig rundspørg omkring. Altså, hvor meget har I glædet jer til det her spil? Bare for at høre, hvorhen vi er. Går vi ind med farvede følelser, og så videre. Lasse, hvor hyped har du været til det her spil? I starten, da det blev den første trailer udkom, var jeg faktisk ikke sådan særlig hype. Jeg synes, det så fedt ud, men det var ikke sådan, hvor jeg var helt oppe at køre over det. Men jo tættere på, at jeg kom... Altså, jeg har været fucking hype. Altså, Så jeg har skrevet flere gange i vores interne messenger-tråd. Altså, jeg skulle bare have det skudt ind i årene. Altså, det var helt væk. Altså, ja. Hvad med dig, Jørgen? Ikke sådan vildt. At det var den sidste trailer, der kom, der var, som du sagde også, der tænkte, hold da op, det ser ud som, det her spil kan noget. Men ja, som du siger, så synes jeg også, det var ret anonymt indtil da. Ja. Janus? Altså, min hype, den har været nul. Jeg kan ikke engang huske den der demo, I snakker om, eller hvad hedder det, jeg viste frem. Jeg vil sige, deres grafiske stil, det tiltaler mig ikke rigtigt. Altså, jeg synes stadigvæk, at det ligner den der demobane der. Altså, sådan, det er sådan lidt bland på en eller anden måde, ikke? Det der hvide plastik look, som det har. Så jeg har ikke rigtig været... Jeg var nærmest overrasket over, at der kom en e-mail til mig med, at nu skal vi anmelde Last of Us. Så det var sådan lidt, okay, fedt nok. Altså, lad os gå ind i det og se, hvad det kan. Michael, vil du supplere en lille smule? Du har jo allerede sagt, at du har været ekstremt hype, men hvis du har flere tillægsord at lægge på, inden vi hopper ind i eller åbner ballet, så kan du lige komme til. Jeg elsker Crash Bandicoot, jeg elsker Rayman, jeg elsker de her Mario 3D-spil, og jeg synes virkelig, der har manglet sådan rigtig god platformer i lang tid. Så da de annoncerede Astrobot til den her showcase, der var jeg hyped. Der var det faktisk, det har nok været et af de spil, jeg har glædet mig allermest til i år. Hvis vi lige skal tage sådan, altså, jeg overvejede stærkt, om jeg skulle tage Mikkel Juhl Gregersen med i den her anmeldelse. Så kan du, det I ikke forstår, det er, at Mikkel Juhl Gregersen, der sidder og klipper det her, han havde været farvet, hvis han skulle gå ind i det her. Fordi han hader Astrobot. Han synes, at designet på Astrobot er altså grimt, og han hader det her med, at PlayStation taler ind i sig selv, fordi hvis man har levet under en sten og ikke ved, hvad Astrobot er, så er det jo en lille figur, der lever inde i PlayStation-konsollen og hopper fra univers til univers, som man også gjorde i, hvad hedder det, i den her demo, der var, eller hvad man skal kalde det, der hørte med PlayStation 5, når man køber sin PlayStation 5. Men jeg synes simpelthen, det vil også bare være trættende. Altså at have den slags negative holdning fra starten af, at du bevidst går ind og siger, altså, fordi han er så stadig, Mikkel. Du kan ikke ændre det perspektiv. Lad os hoppe ud og se, om der er nogen af jer, der er blevet positivt overrasket. Michael Engelbrecht, lad os få det afviklet dig med det samme her. Led Astrobot op til dine forventninger. Bro, Astrobot, det overgik mine forventninger. Det er så sindssygt, men det gjorde det faktisk. Så ja, kæmpe stor ja herfra. Og hvad med dig, Lasse? Jamen, jeg synes Astrobot er, altså, det er seriøst, definitionen er magisk. Jeg synes, det er så fucking godt. Altså, det er det bedste 3D-platformer, vi har fået siden Kirby and the Forgotten Land. Og jeg føler virkelig også, at det er Super Mario Galaxy 3, som vi aldrig nogensinde fik. Trilogien er fuldendt nu. Med Mario Galaxy 1, 2 og Astrobot. Sindssygt. Jørgen! Levede Astrobot op til dine lave forventninger? Det er det bedste spil siden Super Mario Odyssey. Det er sindssygt. Jeg gemmer dig, Janus, fordi at jeg er så spændt på at høre, hvad du tænker om det her. Okay. Men jeg vil bare sige, jeg har også haft en fucking fest med det her spil. Jeg er oprigtigt talt i tvivl om, det her det er det bedste spil, jeg har spillet i år. Fordi jeg tror, når jeg kigger tilbage, et andet PlayStation-spil, som jeg har nydt, det er jo Helldivers 2. Jeg tror, de sociale øjeblikke og sådan nogle ting, der var forbundet med at spille Helldivers, og også Destiny faktisk, for den sags skyld, det var fantastisk. Der er en speciel magi. Man kan ikke lade være med at blive glad, når man spiller det her spil. Det er, som jeg vil komme ind på senere for mig, så er det her hele årsagen til, altså spillet indkapsler hele årsagen til, at jeg elsker computerspil. Og hvorfor
at jeg forelskede mig i PlayStation til at starte med, som vi også kommer ind på senere. Janus Asris, vi kan ikke trække den længere. Nej. Er så bange. Hvad? Hvad er du bange for, Morten? Jamen, jeg er både bange for, at du kan lide det, og vi bare bliver et ekokammer alle sammen, der sidder og gokker Astrobot, men jeg er også bange for, at du ikke kan lide det, fordi så er du psykopat. Nå. Jamen altså, I'm sorry, altså seere, lyttere, jeg er jo nødt til at levere så varen her, og så sige, at selvom mine forventninger var lave, så er de heller ikke blevet, selvfølgelig er blevet indfriet sådan i det lave, men jeg elsker ikke det spil. Det gør jeg bestemt ikke. What the fuck? Okay, prøv at se, der er en del af mig, der er lettet sådan over, at vi får et ringsted, motherfuckers. De har ikke engang en god nok forbindelse, fordi Janus ligner pis. Okay, prøv at høre her. Det er jeg fucking spændt på at høre. Det skal du forsvare, det der i hvert fald. Jamen, jeg er så glad. Jeg er oprigtigt. Jeg kan mærke nu, jeg bliver glad, fordi igen, grunden til, at vi altid er så fucking mange mennesker i de her podcasts, det er så, vi kan få så mange meninger og holdninger. Altså repræsenteret. Jeg synes, det er fucking fedt, Janus, at du af en eller anden årsag ikke kan se magien i det her spil. Lad os gemme dig. Det er bare et middelmådigt spil, jo, altså. Det er derfor, jo. Okay. Var det der Avatar-spil, du kunne lide? Jeg sidder og tænker lidt, man kan også sige, at han tager fejl i forhold til Avatar, men altså, så det er jo åbenbart forkert holdet, men jeg kunne også godt lide Avatar, der var vi rimelig enige. Janus, jeg kan så godt lide dig, jeg ville så gerne være enig med dig i det her også. Ja, men du bare have de rigtige holdninger, Michael. Jeg ved ikke, hvad Prøv Michael, lad os prøve at snakke lidt omkring os fire i hvert fald, hvad vi godt kan lide ved spillet, så kaster jeg bolden over til dig. Og Janus, du skal være velkommen hver eneste gang, at vi roser en ting med spillet, så skal du være velkommen til at fortælle, hvorfor du ikke kan lide den ting, eller hvorfor du godt kan lide den. Michael, hvad er det, du synes, der er så fedt ved Astrobot? Hvorfor er det, at den rammer spot on og overgår dine forventninger, som du sagde? Er præcis den årsag til, at Mikkel han ikke kan fordrage det her spil. Og det er, at de har taget alle de her fantastiske franchises, vi har været igennem i så lang tid, og så har de implementeret det hele, også bare med små, finurlige ting, pakket det hele ind i et fantastisk gameplay, givet noget til alle, der er nemme baner, der er svære baner, men der er altid et eller andet unikt ved det hele. Der er bare så meget kærlighed hele vejen igennem til alt, hvad der er. Smuk grafik, smuk lyd, alt spiller bare. Det er nostalgi lavet på den helt rigtige måde. Ja, det er nostalgi, som går ind og giver noget til sådan nogle idioter som dig og mig. Men jeg lavede den her test, fordi at jeg blev ramt af kærlighedsbrevet til PlayStations kulturarv, som jeg virkelig synes, det her det er. Ja. Derfor sagde jeg til min datter, prøv at nu skal du høre, hvad du skal lave i den her weekend. Du skal sidde og spille Astrobot. Og hun elsker det her spil. Yes. Det her, det er hendes altså absolute game of the year, og hun har fandme game spillet meget her i år. Hun sidder lige nu og er i gang med at klare sidste bossen i spillet, og hun er langt bedre end jeg er, så det her spil, det er sådan, der er alle mulige sådan forskellige challenges. Du ved, det foregår i PlayStation's univers, så der er sådan nogle små planeter, du kan finde, som er lavet som enten X'er, eller de er pissvære. De er fucking svære. De er så svære, at dem kunne jeg ikke klare. Hvad hedder det? Dem hoppede jeg over. Albert har lavet dem alle sammen. Hun har bare siddet og fundet alle hemmeligheder og så videre. Jeg tror, hun får platinum heldigvis på min konto, så bare roligt, den får jeg. Hvad hedder det? Men der sidder hun og har bare givet sig tid til at komme hen her til sidste banen. Så jeg synes, at det er et spil, der beviser, at det rammer. Uanset om du er fan og forstår, hvem fuck God of War er, eller Uncharted, eller nogle af de her referencer, der er. Det er bare kærlighed. Lasse, jeg er allerede begyndt at rant og så videre. Prøv at fortælle, hvorfor du så godt kan lide det her spil, og hvorfor du synes, det er magi. Jamen igen, kærligheden til PlayStation, jeg forstår godt det, Mikkel han siger og sådan noget, men du bliver nødt til at fortælle over for vores lyttere, hvad det er, Mikkel så siger, fordi lytterne har ikke adgang til vores interne chat. Det er Mikkel, det er, nu kan jeg ikke lige 100% huske, hvad det er. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan gengive det bedre, men det er i hvert fald et eller andet med, han synes bare, at det bliver for meget, bare selvgokkeri, tror jeg, det er sådan, det er det, han mener med det. Men det føles ikke sådan, når man faktisk spiller det. Altså, det føles... Jo, det gør.
Nej, det gør ikke. Men, må jeg angribe, må jeg angribe dig, Janus? Må jeg angribe dig? Prøv at lade os op direkte ud i den snak. Hvad hedder det? Altså, om det er selv, om det er selvgokkeri eller ej. Fordi jeg kan ikke forstå, at vi sidder og tillader og hylder spil som Mario Kart, som Smash Bros. Ultimate, og som Multiverses, og fucking Nickelodeon, Smash Bros. Og alle mulige ting. Alle de spil, de får bare et pass, men så kommer PlayStation og laver et spil, som er fucking godt gameplay, og præcis det samme, hvor den sidder og taler ind og hylder sin egen historie. Hvad er forskellen her? Altså først og fremmest, så kommer du ikke til at se mig hylde de der titler, du lige har nævnt, og der er slet ikke for det her. Altså jeg vil godt gå med til, at Mario Kart er et super godt spil, men jeg ved ikke, om jeg synes, at Mario Kart 8 Deluxe er et godt spil, fordi så er der et Zelda-skin og sådan noget derinde i. Altså det er et godt spil på sin egne præmisser. Som Astro præcis, også er. Men det er Astro også. Det har jeg ikke sagt, det er. Men der, hvor jeg synes, at forskellen det er... vi snakker tit om Star Wars i den her podcast, og I skal gå ind og høre Arcade Plus om det også. Og det, jeg elsker ved Star Wars-universet, det er det her med, du ser The Phantom Menace episode 1, det der race der, der står en eller anden assassin-agtig kvinde på toppen af et bjerg, du ser hende i måske 10-15 sekunder, så skifter kameraet væk. Der er ikke nogen grund til, hun er der, men ser hun bare lige stå og kigge på det der pod race der, og så videre. Hvis du slår det op, så har hun et navn, hun har en baggrund, ved, hvilken planet hun kommer fra. Jeg siger, hun er en assassin, fordi det er hendes lore, det ved man noget om. Det er ikke sådan noget, der er skrevet bagefter, det er ligesom sådan en del af filmen. Sådan er Star Wars hele vejen igennem, og det vil jeg påstå, at man kan mærke fra start til slut. Astro Bot er præcis det modsatte. Det er stadig uden noget som helst andet. Der er ikke noget lore, der er ingenting. Der er kun PlayStations eget gokkeri, som er fyldt ind som i sådan en varmluftballon. Altså det er hele tiden en reference til PlayStation selv, til PlayStations andre titler. Man sidder goddamn hele tiden og kigger på memory cards og controllers og de andre konsoller osv. osv. Der er ikke andet i det end den her selvgokkeri, som Mikkel han er også ude på. Altså, og det føles totalt tomt og sjælløst for mig, at der ligesom ikke... Altså, I kalder det nostalgi, og jeg, det er ikke nostalgi for mig, altså. Det der må er jeg bare sige. Kontekst. Må jeg lige angribe alt det her? Der er kontekst for alle tingene. Du bruger alle tingene til noget. Noget, jeg synes, det her spil for eksempel gør fucking godt, som jeg synes er et problem, som jeg slet ikke vidste, jeg havde, da jeg spillede for eksempel Super Mario, det er, når man samler alle de her fucking måneder, så ved jeg ikke, hvad forskellen er på nummer 42 og nummer 900. Her der er der sådan, okay, der er to specielle ting i den her bane. Hvad er det for en figur, vi kommer til at se? Jeg sidder og spiller nu med Christina. Jeg håber fame, det er det der for Bloodborne, det her spil. Jeg har fandme gjort mere for Bloodborne, end Sony selv har gjort de sidste 10 år. Og så finder jeg Bloodborne-figuren, og så er jeg bare sådan, yes, fuck, det er nice. Og ved du hvad? Ja. Det synes jeg faktisk er fedt, i stedet for, at det er fucking 900 ligegyldige stjerner, jeg samler. Jamen, like det må jeg så bare sige, jeg er ikke vokset op med PlayStation med den der, men selv for eksempel, da jeg fandt, hvad hedder hun, Lara Croft, jeg har spillet masser af Tomb Raider. Jamen, det er jo bare en astrobot med en peruk på, altså, og så sker der ikke mere. Som har en fed animation, som er sindssygt lækkert animeret. I don't give a fuck. Altså, jeg synes, det er så ligegyldigt. Altså, så er der lige nogle få sekunder. Nå ja, det er Lara Croft, og det hedder hun jo ikke, der står der et eller andet. Hun er en Tomb, og så er det bare videre. Så løber man videre. Spillet, det går så stærkt hele tiden. Du er hele tiden videre. Ja, næste IP, overflod af fucking kreativitet. Banerne er så lækkert designet. Ja, og dem vil jeg gerne have ind på lige om lidt, Jørgen. Jeg har bare lyst til at høre, hvad det er, du synes, det her spil gør så godt. Jeg synes, at noget af det... Altså, jeg elsker Super Mario og Super Mario Odyssey og platformspil. Jeg synes, noget, der er fucking bladet ved det her spil, det er, at Nintendo skal altid gå kompromis med deres fucking designs, fordi det kører på en fucking kartoffel. Her der er det sådan, okay, hey, lad os proppe fucking effekter over det hele, lad os proppe fucking partikler over det hele, lad os lave et fedt gameplay og lave design, og forresten, lad os lave et spil, hvor det ikke kun er sådan følelsen af, du spiller, du kan mærke det, du kan mærke taktiliteten, du kan mærke det regner, du kan mærke det hele, det er fucking blæret og overskudsagtigt. Og gameplayet skifter hvert fucking... Altså, du når ikke at blive træt af noget. Det er bare i forhold til de her fucking spil, Janus, som fucking Avatar, hvor det dragger et spil ud i fucking 70 timer, men ikke har noget at fucking at byde på. Så vi er blevet angrebet her i podcasten, og lytter op. Bare at... kaster det face fra start til slut. Min ADHD-hjerne elsker det. Jeg når ikke at blive ked af det, eller kede mig som i fucking Starfield, i fucking Shadow Assassin's Creed, alle skal spil på? De sidste 20 år. Det her når er koncentreret lækkerhed i 10-12 timer. Det her er fucking tight as fuck.
Jeg vil gerne, inden du får lov til at svare på det her, så går jeg en lille smule med på Jørgens, hvad hedder det, ekokammer her. Fordi jeg tror, noget af det, som jeg... Altså, jeg har jo... Jeg, du ved, jeg er jo born again Nintendo Christian, ikke? Og jeg elsker Nintendo. Jeg har haft en fest de sidste 2 år med at gå igennem både deres bagkatalog, men også spille deres nye titler. Og noget af det, som vi gang på gang, og jeg særligt har rost Nintendo for, det er deres fantasi, det er deres kreativitet, og Zelda Tears of the Kingdom og Super Mario Odyssey er glimrende eksempler på det her. Det er det her med, og vi nævnte det faktisk, dengang vi anmeldte Tears of the Kingdom. Det er det her med, at Tears of the Kingdom har så mange forskellige game mechanics, som en doven udvikler havde baseret et helt computerspil på. Astrobot er for mig inkarnationen af det. Det er, altså der er så mange nye gameplay mechanics, som Jørgen også er inde på, som bliver introduceret hele tiden. Det sprudler af kreativitet, det sprudler af fantasi og fortæller glæde. Jeg mener virkelig det, jeg sagde til at starte med. Det her spil er en påmindelse om, hvorfor det var, at jeg elskede PlayStation så meget. Det er et kærlighedsbrev, og til den kulturarv, der er, når du sidder og hænger dig i, at Lara Croft lige pludselig kommer ind, det er så hurtigt overstået. Det er bare, det er meget hyggeligt, at hun lige er der. Det er et easter egg, om man vil. Og allervigtigst, så er det ikke noget, der går ind og påvirker gameplayet. Det er der bare, for hyggens skyld. Altså, fordi jeg synes, spillet står 100% på egne ben. Gameplayet er så fucking tight og godt i det her spil, at jeg slet ikke kan komme over det. Det her, det er også det bedste spil fra PlayStation side i forhold til at bruge den her fucking DualSense controller. Mm-hmm. Altså, jeg har aldrig nogensinde... Prøv, jeg har spillet alle PlayStation's first party spil til PlayStation 5. Og der er ikke nogen af dem, som rigtig... Altså, du ved, alle bruger dem lidt, men der er ikke noget spil, der retfærdiggør det, uden at det føles, du ved, forced. Når jeg sidder og spiller God of War Ragnarok, og udvikleren lige pludselig husker på, nå ja, hov, vi skal også bruge den her fucking, det her haptic feedback til et eller andet. Men hellere, når han har en økse, så gør det mega tight. Men problemet er, at i God of War, der bliver jeg mindet om, ja, det er rigtigt, der er den her irriterende mekanik i controlleren, som jeg skal huske på. Det er noget, der hiver mig ud af oplevelsen. I Astrobot, der udvider det oplevelsen. Det er det fuldstændig modsatte. Altså, uden spoiler, selv i slutkampen sidder den og tager noget helt nyt ind. Der er sådan en space fight, hvor du bare sådan sidder og flyver rundt omkring. Altså, i bedste Star Wars. Ja, fordi motion controls er jo simpelthen så fedt. Nej, vi vil gerne have det. Uha! Når det er lavet godt, så de droppede det. Alle fucking spiller motion, det er fedt. Når det er lavet godt, så synes jeg, det er fedt. Og det er så ligegyldigt, Det er bare sådan en latterlig ting. Her der er motion control i vores controller, så skal man sidde og vimpe dem fra side til side i starten af den eneste fucking bane. Der gør ingenting, de hjælper ikke noget. Det kunne lige bare være en analog stik. Hvis du ikke gider det, Janus, det har de også tænkt på. De har også tænkt på sådan gamle tosser som dig. Altså, slå det fra, mand! Resten af verden har indset, at det er ligegyldigt. Hvorfor er PlayStation 10 år efter Nintendo Wii, altså? Jesus Christ! Jeg synes det er sjovt. Jamen, jeg vil super gerne høre din side af sagen. Jeg synes det oprigtigt talt er fucking interessant at høre, at du har haft så anderledes en oplevelse end os andre. Så du må endelig uddybe, så skal jeg nok lade være. Jamen for eksempel, du snakker om det med gameplay, der skifter. Det er så goddamn innovativt og sådan noget der. Er det virkelig det? Altså, fordi jeg ved ikke, om vi skal spoile de der power-ups der og sådan noget der, fordi dem er der jo en håndfuld af, men der er to af dem, som minder helt sindssygt meget om hinanden, og som i øvrigt genbruger igen og igen og igen. Man får man se rigtig mange gange. Det er ikke sådan, at man bare lige én gang har den der et eller andet sjov, der gør dit eller dat. Nej, du får lov til at hele tiden at bruge dem igen og igen og igen. Hvor lang tid er det, du skyder i Starfield? Hele tiden. Ja. Men altså, det er bare for at sige det der med, men altså, det er så godt, det er innovativt, der er hele tiden nye idéer, ligesom der er i Zelda. Det er der ikke. Der er en håndfuld idéer, og der er også noget, det er ikke, fordi jeg siger, at de er dårlige idéer, men de bliver genbrugt rigtig meget, og der er også flere af de her ting her, som man helt klart, altså en ting, har set i andre spil før, og det er ikke, fordi jeg synes, det er super, super dårligt, men jeg bliver irriteret over den der igen, sådan, at det her spil bliver roset som om, at de har opfundet en dyb tallerken, hvor jeg er sådan, hey, de har taget nogle fede idéer fra andre spil og puttet dem ind her, og det skal de også have ros for, for de gør nogle fede ting. Og helt straight up, altså, det er selvfølgelig en mindre spoiler, men der er ligesom, nu har jeg nævnt, der er nogle forskellige power-ups, der er også nogle power-ups, der er knyttet direkte til tidligere PlayStation-titler. Det synes jeg faktisk er det fedeste øjeblikke, men dem er der så ikke særlig mange af. Altså, det er faktisk et lille bitte bid af det, ikke? Og det gør ikke noget af de små momenter, men igen det der med, de kommer fra andre spil af. Altså, de er tyvstjålet fra andre spil, særligt verdens 4's
øjeblik, jeg sidder og snakker om, jeg prøver at snakke ud om spoilerne, er fucking fantastisk. Altså, jeg synes, det er genialt fedt, det der, kommer til at, det, der foregår i det, hvad den siger. Jeg ved ikke, om I har en idé om, hvad jeg mener. Ja. Men det er stadigvæk bare sådan, jamen, hele ideen kommer jo fra et andet spil. Det er ikke jer, der har fundet på det. Og det er der, hvor jeg synes, at det, altså, det bliver tomt for mig, det der med, jamen, hvor er jeres egne idéer hen? Det gør ikke noget, man stjæler nogle fede idéer. De tyve stjæler også fra Pikmin, for eksempel, det her spil her. Men altså, det er bare sådan, det hele er sådan suppe af noget, andre folk har lavet og kogt sammen. Og så har de fået noget godt ud af det. Jeg bliver nødt til det. Altså, jeg bliver nødt til at spørge, også fordi jeg er så nysgerrig på det her. Jeg tror, og det er ikke fordi, jeg nødvendigvis siger, at det er dig, der har de her holdninger. Det kan være, du er igen, Rasmus, modsat. Jeg siger bare sådan generelt set i industrien, så synes jeg jo netop, at det er, at vi hylder. Altså, dengang Destiny, som er et spil, jeg godt kan lide at pege hen mod, ikke også? Dengang Destiny var på sit højeste, og alle prøvede at lave en Destiny-killer, og Anthem kom ud, ikke også? Så fandt man ud af, at Anthem, det fik mega meget, altså det, grunden til det fejlede, det var, fordi EA havde sagt, I må ikke kigge på, hvordan andre spil har lavet Game as a Service-spil. Vi skal selv finde på det, og det bliver lort. Jeg synes jo netop, at det, der er fedt ved Astro Bot, det er, at de tydeligvis har kigget på alle platformers og alle PlayStation-spil, der er lavet, og så sagt, lad os tage det bedste, og så lad os forbedre, hvor vi synes, der kan forbedres, men lave vores egen version af det. Det synes jeg ikke er dårligt, og de her easter eggs, hvor du for eksempel siger, så sidder vi og peger ind imod, hvad kan man sige, altså hvor det er, spoiler, der er et øjeblik, hvor du sidder og spiller som Kratos i Astro Bot-mondering, ikke også, og svinger med din økse og sådan nogle ting. Når vi det ene øjeblik kan sidde og rose Machine Games for, at du for eksempel sidder og spiller det originale fucking Wolfenstein-spil midt i det spil, og hylde det som et easter egg, og alle må tænke, fuck man, hvor fedt, at man kan gå ind og bare, så kan man bare lige sidde og spille lidt det originale Wolfenstein, hvis man er med det. Det her, det er det samme, altså hvad er issue'et her? Jeg sagde jo, at de fem fedeste øjeblik i spillet, ikke? Jeg synes, det er godt, det fungerer, det er med, men det er ikke originalt. Altså, må jeg godt tilføje noget, Janus, fordi jeg tror, min det jeg synes er anderledes, jeg har også spillet alle Super Mario-spillene, jeg kan se rigtig mange inspirationer i det her spil, 100, men jeg synes, core moveset, som Astro Bot har, er så væsentligt anderledes end for eksempel Mario, at jeg synes, det er interessant. Plus, for eksempel, hvis man får den der hund, der kan kaste sig frem eller kaste sig op, så er banerne rundt om så meget bedre end eksempelvis Super Mario Sunshine, hvor man har en lignende kraft. Altså, det kan godt være, at de har fået inspiration andre steder, men de gør det så fucking meget bedre i det her spil, og de spiller med så mange kræfter i den her maskine, at det bare bliver til en helt anden oplevelse for mig. Det bliver næsten en oplevelse af et Supermario-spil, det her. Altså, det er virkelig det, det gør. Og så må jeg bare sige, jeg sad oprigtigt talt flere gange, og nu skal jeg nok også lade Rasmussen og Michael Engelbrecht snakke om lidt, men jeg sad og tænkte, fordi at spillet, det tog hele tiden røven på mig. Det blev ved med at smide nye mechanics ind, og jeg sad og tænkte, okay, hvornår er det, I løber tør? Hvornår er det, I stopper? Og så kan jeg huske, jeg tror, jeg sidder i en af de anden sidste verdener, eller sådan noget der. Så lige pludselig er der sådan en bane, hvor der de leger med dag og nat, hvor du sidder og vender op og ned, altså hvor banen den ændrer karakter radikalt, alt efter om det er dag eller nat, og det er bare sådan, holy fucking shit, mand. Det her, det er et spil, jeg virkelig godt kunne lide, et gammelt PlayStation Vita-spil, det er noget, der hedder Tearaway. Jeg elskede Tearaway til PlayStation Vita, for det var det eneste spil, kongespil, som brugte alle Vitaens funktioner på en fed og naturlig måde. Astro Bot er præcis det. For mig også. Altså det er virkelig, den bruger alt det DualSense'en tilføjer og bidrager med til PlayStation, men samtidig så sidder den også bare og laver, nu siger jeg noget, jeg elsker Super Mario Odyssey. Det her er et bedre oplevelse for mig, end Super Mario Odyssey er. Må jeg også tilføje noget? For eksempel Super Mario 64, en af mine yndlingsbaner, var sådan en tiny huge bane, hvor man gik ind, og så var alt stort, alt her, og så var alt småt. Her der er en bane, der gør noget af det samme, men det føles next gen, for du kan bare gøre det med et tryk på en knap. Ja. Det er bare så lækkert, det her spil. Altså gameplay-mæssigt, det killer alle steder, hvor det killer godt. Michael, du ligner en mand, som altså, du har svært ved at finde ud af, hvad du skal mene. Du ligner også en mand, som har fået en mavepuster af Janus. Min gode ven Janus, som jeg bare så gerne vil være enig med. Prøv at høre, jeg er jo helt uenig på mange af de her punkter. Jeg vil bare lige sige, en af de ting, nu nævner Janus også det her med, at så er det de samme mechanics, du kommer til at spille igen og igen, og så har du det i flere baner. Ja, da jeg spillede Astro Bot og prøvede de her forskellige power-ups, du fik, så tænkte jeg, åh nej, bare de ikke laver en It Takes Two
Hvis I har spillet det spil, så får du en masse fede forskellige mechanics, du spiller igennem spillet, og du kommer aldrig til at spille de her mechanics igen. Og jeg synes, det var så skønt, når jeg endelig efter noget tid fik lov til at få den her hund, eller de her hænder, eller hvad det nu måtte være af de her, af de her ting igen. Og så er det jo, altså, det her, det er det tætteste på et Nintendo-spil, du får et andet sted. Mm. Altså, det er den her. Nintendo har altid haft sådan en særlig kærlighed, og de kan bruge deres, alle deres funktioner, ikke? Så har det været deres Switch, hvor du kan tage den fra, og så passer den til en lille skærm, og du kan tage de små Joy-Cons af og spille, og så videre. Her, der bruger den bare alting. Det her, det er jo spillet, der gør, at du skal købe en PS5, fordi du kan ikke få den her oplevelse andre steder. Der er masser af spil, Spider-Man og alle de andre, det kan du sagtens spille på PC, og så kan du få nogenlunde den samme oplevelse. Astrobot, du kan ikke få den her oplevelse nogen andre steder. Det synes jeg er så vildt, det der. Altså, hvorfor? Så er det lige lidt hårdt at trykke dem ind, når man skal skyde sig afsted for 2.000 millioner gange. Og hvad så? Altså, hvis det var en Xbox-controller i stedet for, det ville det være det samme spil. Altså, det gør ikke noget. Det ændrer ikke noget. Ja, jamen, det er slet ikke enig i. Altså, når du bevæger dig på forskellige dele, alle den her måde, de bruger højtaleren på med lyd, og du kan mærke, når det regner. Altså, du skal puste ind i den, for helvede. Det er dumt. Det er bare dumt. Jeg gider ikke fucking puste på min controller. For helvede. Janus, så slår det fra! Jesus, det er så latterligt! Hvorfor lave sådan noget? Jeg synes, det var så fantastisk, det her med booster. Jeg hældte min kone, så sagde jeg, skynd dig, kom. Prøv lige at komme og se her. Så sidder jeg og booster ind i kontrolleren. Hun sidder og klapper ved siden af, og vi siger bare, er det bare fedt, det her? Det var sgu dejligt blowjob. Janus er sur over de Tinder dates, der går galt. Han har ikke nogen at spille det med. Vi har givet os så meget i sofaen. Oh, der er Jill Valentine. Oh, der er alle dem fra Resident Evil. Ej, og det er sjovt at gøre de her ting. Det eneste, jeg ikke kunne lide, det var det der med armene. Ja, ja, det er rigtigt. Det var lort. Det var i går sådan et leftover fra demoen også, hvor den var. Men altså igen, jeg tror, det var ikke alle power-ups, som jeg synes var lige fede, men igen, de bliver brugt så sporadisk, at jeg aldrig rigtig når at blive træt af dem. Der er bare så mange, som er fede, at jeg når at elske nogen andre mere end andre. Lasse, hvad du ligner også et Dodgy at have fanget nogle billygter. Jamen, der sker så meget altså op i mit hoved. Altså, men du nævnte noget tidligere, Morten, med, altså, at det her spil var sådan opkvikket dig med, at det sådan var, altså, det giver dig sådan, hvad tænker du, altså, hvad er det, jeg prøver at sige? Altså, det, du, jeg ved det ikke, Lasse. Du tænkte tilbage på, hvorfor du blev forelsket i PlayStation. Ja. Mm. Altså, og det gjorde præcis det samme med mig. Altså, jeg blev bare taget fuldstændig tilbage. Første gang, jeg spillede Rayman 2 til PlayStation 1, fordi dengang var jeg ikke forurenet af alle de lortespil, som der er udkommet nu og sådan noget. Så det var bare, og man opdagede bare noget nyt hele tiden, og det var sådan, what, hvad er det her for et område, og hvad sker der nu, og sådan noget. Det er fuldstændig samme følelse. Og jeg vil gerne understrege, bare for at supplere på det, når jeg siger, at jeg bliver taget tilbage, og det er nostalgisk, så er det faktisk ikke for mig noget med alle easter eggs'ene at gøre. Nej, nej. Det har noget at gøre med den her form for platformerspil, ja, som bare føles, du ved, som et klassisk, moderne Crash Bandicoot-spil, altså som man spillede det i gamle dage, et Mario-spil, om man vil, ikke også? Altså, hvor man bare sidder og spiller det. Det er den måde, det tager mig tilbage. Mm. Alle easter eggs'ene, det er bare fucking lækker krømmel op på kassen. Ja, eller på kagen. Og så en gang imellem, så er der lige det der lækker krømmel oven på kassen, som bare rammer spot on. Jeg vil ikke spoil noget, men på et tidspunkt, der kommer du ind, og så spiller du et spil, som jeg havde fuldstændig glemt. Som jeg havde spillet i 2006, og som havde noget meget, meget ikonisk musik på min lille håndholdte maskine. Og man så nærmest fælder en lille tårer, og det giver bare de der følelser igen. Og jeg tænkte, nej, hvor er det fantastisk med et gensyn, og det har jeg helt glemt det. Ja. Ej, Janus, Janus, det jeg tror, jeg synes, der er så vildt ved det, det er, at når vi taler om spil, vi snakker om The Last of Us for eksempel. The Last of Us er også et spil, hvor du har en kontroversiel holdning, fordi The Last of Us part 2 synes du ikke er så godt. Ja, det er gerne en god historie. Altså, det er det eneste, kan. Men jeg kan huske, og grunden til, at jeg nævner The Last of Us part 2, det er fordi, der er noget af det, du siger, det er, at du er gameplay first. Mm-hmm. Og derfor så undrer det mig bare, når du er selvudråbt gameplay first kind of gal, at det her spil ikke taler til dig på alle parametre. Jamen, jeg synes også, at de har godt gameplay.
Helt 100% sikkert. Altså, det er det, der gør, at jeg kan komme igennem det her spil her. Altså, det er fordi, det spiller godt, det føles godt, det styrer godt. Altså, og der synes jeg alligevel også, at jeg har nogle kritikpunkter. Altså, for eksempel, man bevæger sig ekstremt hurtigt som Astro Bot, ikke? Altså, han er virkelig, virkelig snappy, han er hurtig, han løber afsted, mens kameraet er ikke helt så hurtigt. Og det er sådan, hvad kan man sige, det er nok for, at man ikke skal blive totalt søsyg og sådan nogle ting. Men det synes jeg bare, det skaber nogle problemer nogle gange, hvor at, ja, der er på et tidspunkt, hvor ens opgave er ligesom at fange nogle små fyre, der løber rigtig hurtigt rundt. Det er også en reference til et tidligere PlayStation-spil. Og det blev for mig virkelig irriterende og frustrerende, fordi man på en eller anden måde slås med controlsene, man slås med kameraet, altså det er sådan, jeg vil faktisk medgive dig der. Det er svært og irriterende på sådan en måde, som ikke er, det er ikke fedt, ligesom de der bonusbaner, altså X, trekant og sådan noget, og cirklerne, hvor man sidder og råber og bliver frustreret, men fordi man selv er for dårlig. Der er nogle andre situationer, hvor man bare sådan, der er noget med controlkameraet her, som ikke sidder lige helt i skabet, hvor jeg godt kunne tænke mig, at de havde dejlet den bare en lille smule ned, sådan så man ikke skal fedt rundt på sådan en bane der i 10 minutter for at fange en eller anden latterlig ting med et net, ikke? Som bare siger, det her det er ikke sjovt, det er bare lidt irriterende. Jeg faktisk gerne medgive, at lige præcis den, der er der en af de karakterer, man skal fange der, som jeg faktisk også, altså du ved, jeg bøvlede både med den, og min datter bøvlede med den, men jeg tror, det er en af de eneste sådan, du ved, små irritationsøjeblikke, jeg havde i spillet, og det var slet ikke nok til, altså det stod ikke på længe nok til, at jeg sådan for alvor kunne elske det. Jeg vil sige, hvis jeg skal jeg synes ikke, det her spil er et mesterværk. Der er jeg nok ikke selv, men det er stadigvæk det bedste spil, tror jeg har spillet i år, hvis det giver mening. Altså sådan, du ved, der er, du ved, folk der har været ude og kalde det sådan, du ved, det bedste PlayStation-spil i mange år og sådan nogle ting. Der er jeg nok ikke helt selv, men det handler også mere om, at jeg faktisk synes, at PlayStation, du ved, egen bar for spil, first party spil, er ekstremt høj. Hvor er I hen? Igen, uden at afsløre jeres score eller noget som helst, altså, er det her et mesterværk for dig, Jørgen? Det synes jeg, det er. Altså, jeg er ret chokeret over, at det kommer sådan lidt ud af ingenting. Fordi, det er, hvad jeg kan lide. Jeg kan lide, at ting, jeg får gameplay-ting kastet i hovedet, at noget er godt lavet. Det her, det minder om et 90-spil. Det er færdigt, når man får det. Wow, yeah. What the hell? Hvad sker der for det? Det kører som en drøm. Altså, det kører virkelig som en drøm, og det viser mig ting, jeg ikke har oplevet i andre spil, og leger med grafik og partikler og controller og måder, som føles som noget, jeg ikke har nødvendigvis prøvet så meget af andre steder, og det kan jeg godt lide. Ja, Lasse, hvor er du henne på mesterværksskalaen, eller hvad man skal kalde det? Jeg tror også, jeg er meget, meget tæt på, at det er et mesterværk, fordi jeg kan simpelthen ikke finde, altså jeg skal anstrenge mig, hvis jeg virkelig skal finde noget, der er negativt om det. Det eneste, jeg rent faktisk kan finde, det var måske, at fjendevariationen, synes jeg måske ikke var så høj, men det synes det eneste. det er vitteligt det eneste. Og det havde jeg ikke engang et problem med, da jeg spillede det. Det er sjovt, altså jeg havde det sådan lidt på den måde, da jeg sad og spillede det, at altså jeg elskede hvert sekund af det, men der var et eller andet ved det, du ved, hvor jeg, altså igen, det er, og det er jo det med anmeldelser, det er jo subjektive holdninger på det, der manglede et eller andet for, at du ved, det lige var, altså det her er et goddamn masterpiece, altså igen, jeg har svært ved at sætte finger på, hvad det er, for jeg har oprigtigt talt ikke noget kritik, jeg har noget andet ros, surprise om lidt, jeg gerne vil komme ind på. Michael, hvor rammer det her henne? Er det sådan, at det er et mesterværk for dig? Hvor rammer det henne af? Det sværeste ved at anmelde spil, det er ikke at kende andre folks holdning forud for det. Ja. Vi leverer det på fuldstændig samme tid som alle andre. Så du sidder virkelig og tænker, okay, er det seriøst? Det mesterværk, som jeg oplever, det er, at der er et eller andet, jeg ser skævt i forhold til alle andre. Men jeg sad med den følelse, da jeg skulle skrive anmeldelsen og give min karakter, det her det er altså et lille mesterværk, de har lavet. Så kan vi jo diskutere i hvilken ramme, ikke? De har jo leveret nogle vilde historier og alt muligt andet, men for hvad det er, og i platformgenren, ja, så vil jeg sige, at det her det er et mesterværk. Det er sjovt, at du kommer ind på det der, fordi at det er netop det der med, at vi sidder tit og spiller ting, altså før det kommer ud, og baserer vores holdninger på det. Og det er virkelig der med, altså hvor meget tør du tro på din mavefornemmelse, ikke også? Altså fordi det er sgu lidt, jeg kan huske det der med Spider-Man 2, da det kom ud, altså hvor jeg sad med en følelse af, spoiler alert, jeg gav det kun 4 ud af 6, hvor jeg bare sådan, jamen, jeg synes virkelig ikke det her, det rammer mig så meget, og jeg var sikker på, at
resten af verden ville være enige med mig. Det var de ikke. Det samme med Hellblade 2, hvor jeg også skal, altså 6 ud af 6, og jeg kan huske, vi sidder i anmeldelsen og siger, fuck man, den kommer ud i morgen, og jeg er sikker på, at hele verden bare synes, det er det bedste spil i hele verden. Det gør de ikke. Det er det der med, tør man at stå inden for det, har man nosser nok til det. Og det er meget sjovt, i talende stund har jeg lige hørt en episode af en amerikansk gaming podcast, der hedder Kinda Funny, hvor Greg Miller, som er tidligere IGN-vært, han snakker omkring et spil, der hedder Metal Gear Solid Peace Walker, som kom til PSP. Og her der siger han, Han er så ked af, at han ikke havde nosserne til dengang at stå ved, at det var 10 ud af 10 spil for ham. Han turde kun at give det 9,5 i gåsøjne. Så igen, hvad er forskellen? Men det er bare, altså for en selv, så er det igen det der med at være tro mod en selv, hvad man egentlig synes, hvad man egentlig føler. Ja. Og det synes jeg bare er spændende. Apropos nu lige snakker Metal Gear, ikke? Star Wars Outlaws, ikke også? Jeg tror, det er 10 års jubilæum for Metal Gear Solid 5, som er et meget flot spil. Oh, ja. Men det er det bedste stealth open world spil, der nogensinde er lavet. Når jeg har set gameplay for Outlaw, så er jeg bare sådan, hvorfor har I stjålet så meget og lavet dårligt? Jeg tror, altså konklusionen på Outlaw, så man kan jo høre vores anmeldelse af Outlaw, jeg tror simpelthen, det er, at det er faktisk, fordi de ikke har tid til at gøre det færdigt. Altså det ja. Føles så meget som proof of concept. Altså, hvor det bare, prøv at, hvis det her det havde været et spil, hvor jeg ved, prøv at det her spil, det kommer om et år, prøv det lige nu. Så havde jeg tænkt, hold da kæft, det her det bliver vildt. Men sådan endte det ikke. Altså, det er udkommet alt for tidligt. Det er tydeligt, Ubisoft, de mangler nogle penge. Men lad os snakke om PlayStation, som også mangler penge. Og det er faktisk en rigtig god segue, uden at du helt ved det, Jørgen. Fordi PlayStation, altså hvis der er noget, jeg inderligt håber på, at PlayStation, prøv at, jeg har jo sagt det her gentagne gange. Jeg har været den største PlayStation-fanboy, der overhovedet har været, fordi PlayStation altid har lavet de bedste fucking spil overhovedet. Og så tilbage i 2019, da Jim Ryan han tager over og bliver ny chef for PlayStation, så ændrer han hele strategien. Han skærer ned, nedskalerer sig der, at de kun bruger 25% af deres ressourcer på at lave de spil, som har skabt PlayStation som brand. Nu sidder vi. Nogle af de spil, som Jim Ryan han var ude at købe og smide ressourcer i, de er udkommet, og Concord har været det største flop i PlayStations historie. Lige 2 uger efter, at Concord er udkommet, der er det her spil udkommet. Jeg håber simpelthen sådan, at den her oplevelse, der er sket for PlayStation, det internt sender det rigtige signal til dem, og viser, at vi vil gerne betale $70, eller hvad det nu er, for et spil som Astrobot, som forresten kun tager omkring, hvad ved jeg, 8 timer, 9 timer, sådan tror jeg, brugte på det, eller et eller andet. Ja. Hvad hedder det? I stedet for at have et Game as a Service-spil, som Concord, så videre. Altså, jeg håber virkelig, at det her, det sender et klart signal om, at prøv at høre her, surprise, kig mod Nintendo. Hvis du bare laver fucking gode spil, ja, så skal vi nok komme. Morten, jeg synes, det viser, at man godt må have nogle sådan lidt mindre hold, som laver rigtig gode spil. Lidt ligesom det hold, der lavede, hvad var det, Hi-Fi Rush? Som var nærmest på samme størrelse. Don't mention the war. Jeg har tid til at lave noget og blive gode. Jamen, altså, jeg vil jo bare lige understrege igen, at Xbox gav dem jo også tid. Det faktisk, gjorde de i hvert fald, men vi snakker meget om Sony, og de har udgivet nogle stinker, men de har det mindste udgivet spil i år. Det har de da også, altså på Xbox, hvad snakker du om? De har udgivet Hellblade. Nej, de har udgivet, hvad fuck hedder den, det der spil, Dungeons of Hinterburg, de er, hvad hedder det, lige nu der sidder vi med... Come on! Jørgen, prøv her, du og jeg, vi skal egentlig en eller anden afsnit med Morten, og så skal vi snakke om Xbox, og skal let's fucking do it. Den platform er død! Den platform er død! Nej, det er den ikke. Hvad hedder det? Ja, det tror jeg, det er en snak til en regulær episode. Det tror jeg virkelig, virkelig ikke, den platform Morten, er. Hvordan er det, at nogen skulle skifte til Xbox lige nu? Det kan da godt være, at de har nogle lortesager, men i mindste udgiver de spil. Prøv at høre, jeg sidder og roser. Altså, jeg har lige sagt, at de to bedste spil, jeg har spillet i år... 100. Jeg er glad. Ja, Helldivers 2. Det er bare din læring til Sony, det er, husk at udgive nogle spil, men i mindste udgiver nogle spil. Igen, nu skal det virkelig ikke være klassisk Xbox PlayStation ting. Jeg vil bare lige sige... Det er fedt. Nu snakker vi om et godt PlayStation-spil. Ja, men igen, vi sidder og kigger her i år på, der kommer en Starfield-udvidelse senere på den her måned. Era History Untold sidder vi med en anmelder med. Hvad? Hele foråret. Jo, men hele efteråret for PlayStation er der jo ikke noget. Altså, det er jo bare Rasmus modsat. Jeg forstår det ikke helt.
Nu ser vi, men du har ret indtil videre. Nu må vi se, om der kommer noget. Igen, altså der kommer Silent Hill 2. Ja. Vil du gerne lægge dit hoved på blokken og sige, at det Nej, bliver PlayStation? Nej, det har jeg ikke. Okay, hvad hedder det? Det er bare, så igen, der har været to virkelig gode spil. Der har også været, altså igen, katastrofale stinker for PlayStation. Indiana Jones kommer lige om lidt, osv. Og jeg tror, at prisen kommer til at være det, der er det, der retfærdiggør, at man skal have en Xbox, osv. Men igen, jeg er enig. Hvad hedder det? Jeg synes, at det her, det skal sende et signal om, hvad for nogle spil PlayStation bør lave. Og jeg synes, at de bør koncentrere sig om at lave gode spil, ligesom Nintendo. Det er bare mærkeligt, når deres største succes i år faktisk har været Game as a Service. Det er rigtigt. Så er det mudret ikke diskussionen ret meget? Nej, det tror jeg ikke, fordi deres største succes i år, hvis man kigger på det fra PlayStations perspektiv, Helldivers 2 er et second party spil på samme måde som Final Fantasy 7 Rebirth. Men det er det, de har tjent flest penge på. Så jeg er ikke helt sikker på, at det er rigtigt, Morten. Det mudrer det sindssygt meget. Jo, Concord var en stinker helt vildt. Men når de har tjent så mange penge på Hellblade, eller hvad hedder det, Helldivers 2. Men de har jo, altså, de har jo tabt penge, hvis man skal kigge på det på den måde, ikke også? Altså, Foam Stars er et spil, som PlayStation ikke selv har været ude og producere, men de har lavet en eksklusivitetsaftale, hvor de har siddet og betalt penge for, at det spil kun kommer på PlayStation, og de har ifølge rapporter været ud. Men tror du Hellblade 2 har tjent penge? Altså, jeg er på sådan lidt. Det har de jo. Der er jo kommet en rapport ud her fra Ninja Theory's sidste financial report, at det er i plus. Så ja, det har det. Og de har også Project Mara under udvikling, som er et gyserspil hos Ninja Theory. Så altså, igen, ifølge de finansrapporter, der kom ud, så har Hellblade 2 heldigvis, vil jeg bare lige sige, været en succes for Ninja Theory. Men du kommer med en god pointe, at i en verden, og jeg kan, altså i en verden, hvor Concord store flopper og Helldivers 2. Det er også super svært. Ja, det er det. Det er fucking super. Hvad hedder det? Men Helldivers 2 er så stor en succes, i hvert fald i øjeblikket. Den er dalet. Jeg vil nok sige, jeg har svært ved at se det svære, på trods af, at jeg elsker Helldivers. Jeg har svært ved at se, at det kan forblive relevant. Jeg er helt enig. Det, jeg er bekymret for, det er, at de lærer det forkerte af det her. Fordi hvis de har tjent så voldeligt mange penge på et Helldivers 2, så kan det være, at de sætter fem af dem i søen, hvis de har tjent for fem spil, altså værdien af, hvad de får ud af et Astrobot. Så jeg er stadig bekymret for fremtiden. Min pointe er bare, jamen, altså et eller andet sted, de er jo heller ikke dumme, vel? Altså hvis det var, at Rayman og de her titler her, som ikke lige er Mario til Nintendo, men altså hvis de her platformsagtige spil var sådan noget, de bare tjente kassen på hver eneste gang, så ville de selvfølgelig satse mere på det. De er jo ikke idioter. Altså, og selvom jeg sidder her lidt kritisk og sådan noget, jeg ønsker dig alt godt for Astrobot. Altså det, jeg er ambivalent på den måde. Altså det er et spil i den genre, jeg godt kan lide. Jeg gerne vil have alt det, vi sidder og snakker om, og det bliver rost af skyerne. Og så er der en eller anden provokerende type i chatten, der gjorde mig opmærksom på, og jeg tror faktisk, han hedder Lasse, som sagde, ja, men det er jo ikke, fordi det er god anmeldelse, betyder, at de sender spil. Og det er nemlig fuldstændig korrekt. Lige i det øjeblik, var det irriterende, at han havde ret, fordi så var mit argument modbevist. Men overordnet set, ja, desværre kan man sige, er det jo ikke altid en garanti, at man får en pissegod anmeldelse, at man også rent faktisk sælger spil. De to ting hænger bare ikke sammen. Nogle gange hænger det sammen, nogle gange gør de ikke. Ja. Og et eller andet sted, så ved vi jo godt, at det er Call of Duty, der er det bedst sælgende spil hver eneste fucking år. Altså, det kan komme ud med anmeldelser, som er emoji-lort over hele verden, og så er det stadigvæk solgt 14 millioner eksemplarer. Altså, så det er jo også den verden, vi lever i, og det ved de her udgiver jo godt, ikke? Så det er det der med, vi har snakket om det der med, at Xbox er sådan kan være, forsøger måske at være lidt mere som the good guys, og sådan for the love of the game, og sådan form for bløde værdier og sådan noget der, ikke? Ja, måske, men er der plads til at lave sådan noget som Samuel Astrobot, eller mere af det? Altså, fordi det kommer til at være en overskudsforretning, sikkert, men overskud nok, ikke? Altså, det er sådan ligesom, man skal også være sådan nogle typer, der ligesom gerne vil være sådan, jamen, det er sgu fedt nok at have et lille team, bruge så mange år og lave noget, og så tjener det sig selv hjem, fordi det er pointen i sig selv, ikke? Altså lidt indie gaming-agtigt, ikke? Altså man gør det, fordi man godt kan lide det. Men vi sidder altså bare i en corporate verden, hvor altså, sådan ser de ikke på det. Altså de er bare sådan, prøv at have ROI, return on investment, den skal være så høj som muligt, og næste gang skal den være højere, og næste gang skal den være højere. Og så er det bare spild i deres øjne at sige, jamen, hvorfor sidder de her 80 mennesker og laver det her over på 5 år, som kun tjener millioner? Vi kunne kaste dem herover, og så kunne de være kaffehenter på 1000-mandsspil, games as service, ikke? Og det er bare den verden, vi lever i. Altså, så det bliver sindssygt spændende at finde ud af, hvad salgssandene bliver på. Bare lige hurtigt, fordi for at være djævelens advokat, ligesom mig, så tror jeg da også, det er derfor, at de har proppet så mange
figur ind i det her spil for resten af deres univers, fordi det skal også sælge til dem, der ikke aner, hvem Astrobot er. 100, men det er også derfor, jeg tænker, hvis Xbox bare var bedre til at bruge deres IP'er, og så sige, okay, så Hi-Fi Rush 2, lad os få Master Chief ind og lave en jingle, I don't care, gør noget. Prøv at høre, Jørgen, jeg vil bare lige understrege, altså når vi sidder og snakker om Xbox, når jeg roser Xbox, så altså det, der er så absurd ved altså min interne debat i hovedet omkring PlayStation og Xbox, det er, at jeg altid roser, oftest i hvert fald, PlayStation-spil. Altså jeg var en af dem i år, der godt kunne lide Rise of the Ronin, altså jeg også vil bare lige understrege. Men jeg hader den måde, PlayStation behandler deres forbrugere på. Jeg hader den måde, som PlayStation... den måde, de satte sig på strategisk med Game as Service og videre. Alt den del hader jeg, og det fylder rigtig meget, når vi sidder og snakker nyheder. Med Xbox, der er de altid the good guys, som du kommer ind, som du kommer ind på, Janus. Altså, de sidder og behandler deres forbrugere mega godt. De prissætter sig selv stærkt. Alt det, som PlayStation ikke gør. Men deres spil, jeg synes, de er der en gang imellem, men der går lang tid mellem snapsen. Der er virkelig lang tid mellem snapsene. Når vi sidder og kigger på den her konsolgeneration, prøv at høre, PlayStation har på ingen måde lavet lige så mange spil, som de har gjort de tidligere generationer. Altså, det kan faktisk tælles på en hånd. Ej, det er en forfærdelig spil, generation. De spil, der er lavet eksklusivt til PlayStation 5, som ikke kan spilles på PlayStation 4, det kan tælles på en hånd. Xbox har det problem, at de har egentlig lavet flere spil inden PlayStation, men fordi de er the good guys, og fordi de laver, altså, Obsidian Entertainment, laver Grounded, som ikke er en kæmpe stor fucking basker, på samme måde som, hvad hedder det, som hvad ved jeg, God of War er, ikke? Fordi de laver Pentiment, fordi de laver Hi-Fi Rush for den sags skyld, så er det ikke noget, der går ud og sætter verden i brand på samme måde, desværre. Og så er spillene, de er lidt mindre igen. I sidder og snakker om, hvad har de lavet i år? Dungeons of Hinterburg har de lavet. Der har de givet et lille udviklerteam lov til at lave Dungeons of Hinterburg. Vi kommer lige om lidt med Towerborn i den her måned også. Igen en mindre skala. Og det er jeg jo, der er en del af mig, der er ked af det. For jeg glæder mig til Indiana Jones, men jeg vil ønske, at der var flere af den slags ting. Jeg vil ønske, at der var flere af Gears of War-spillene. Fordi i sidste ende, så er det det, der er med til at sælge billetterne. Og hvis jeg må gøre det, jeg var på vej ind på tidligere med de her med Game as Service-strategien, fordi der er nemlig en lille bindeled i forhold til med salgstallene. Det er rigtigt, Helldivers 2 har var en kæmpe, kæmpe økonomisk succes. Deres bedst sælgende spil overhovedet. Men de har haft tre kæmpe stinkere i år. De har haft Foam Stars, ikke noget, der gør lige så ondt på dem, fordi det er et second party. Og så har de haft Destiny, som de har været ude og investere, altså kassen på, og så videre. Og det har været en blødende skandale for dem hele året. Og så har de haft Concord, som også har været en blødende skandale. Og spørgsmålet er, om Helldivers 2 succes vejer nok i den skala til ligesom ja, det var, at balancere det. Det var det, jeg snakkede om. Ja, det var det, men, altså, hvem ved, hvis det er det værd at lave en af, så fem stinker, og så få en succes. Altså, hvis man får en Fortnite, så er man good for life. Mit problem er lidt, at hvis jeg kigger på Astrobot, som jo er derfor, vi sidder her. Ja, lad os lige komme tilbage. Undskyld, jeg fik fuldstændig derailed det her. Ja, det er så godt. Det er det, jeg elsker dig for, Jørgen. Hvad hedder det? Jeg bare sige, i forhold til Astrobot, igen, der er ikke officielle salgstal ude, så det, jeg siger nu, det skal tages med et gran salt, og kun som, altså næsten anekdotisk. Men, Astrobots salgstal er efter sigende, ikke forfærdelige, men heller ikke lige så gode, som man kunne håbe. Det er baseret på de engelske salgstal, og det er fysiske kopier her, ikke de digitale. Så det er jo sådan lidt, okay, vi sidder... Jeg husker, da jeg læste det her, igen faktisk for at lave fint bindeled til Xbox-snakken, så kunne jeg ikke lade være med at sammenligne lidt op mit hoved med Hi-Fi Rush. Hi-Fi Rush var et spil, vi i vores gamer-osteklokke, der fyldte det sindssygt meget, for det var en af de mest fantasifulde og fede spil, der har været altså i rigtig lang tid. Må jeg sige noget, for jeg ved, hvor du er på vej hen, og min pointe, da du sagde det, der tror jeg stadigvæk, at problemet er, når du har en platform, hvor du ikke opdrager i lang tid nok dine brugerbase til at forstå, at det her det er kvalitet, så er de der heller ikke dag et. Altså, det virker ikke som om, det sælger så godt i UK. Det er derfor, jeg stadigvæk siger, at når Hi-Fi Rush udkom på Xbox uden nogen markedsføringsting, det synes jeg heller ikke, de har været gode til her. Det er ikke det, jeg siger. Men når de udkommer til en platform, der ikke er vant til at spille rytmespil, eller altså, hvor er markedsføring? Du skal ud og gøre et eller andet, du skal jo sige, at det eksisterer, så sætter man dig ud for at dø. Hvor
Altså, Super Mario Odyssey har solgt 28 millioner eksemplarer. Og det er fordi, Nintendo har opfostret generationer, som spiller de her spil. Men du understreger lidt min... Du bliver nødt til at tage... Hvis du er Microsoft og gerne vil have et meget varieret publikum, som ikke kun går op i bro-shooters, så bliver du simpelthen nødt til at satse længere tid på et spil, før det bliver en succes. Men du understreger min pointe med Astrobot, igen for at vende tilbage til derfor, vi sidder og snakker her. Det er jo lige præcis det, jeg synes, der er problemet med Astrobot. Reklamen og PR'en for Astrobot har ikke været der. Du sidder og snakker om at opfostre et publikum til at kunne lide den her genre. Jeg er Astrobot, 100%. Jeg er bare Astrobot, sikker på, at igen, PlayStation lige... rent faktisk giver dem lov, selvom det ikke selv er godt, så er, fordi de har gjort det her siden 2012 med det her firma. Ja, men de har om godt de nok aldrig også... lavet en fuld franchise på den måde, eller et stort spil. Det er jo lavet VR-spil, det tror jeg ikke har solgt særlig meget. Nej, men altså teamet var heller ikke så stort dengang. Altså jeg har ikke de præcise tal på hvor stort det er. Jeg tror bare igen for at lave den sammenligning igen. Altså så men er du siger, okay, min pointe er bare du siger altid Microsoft er the good guy. Det er ikke min opfattelse. Okay, men vi snakker er, de det er virkelig ikke for ned, altså, vi har snakket utallige fået... gange om Hi-Fi Rush. Det altså, jeg er egentlig ligeglad med Hi-Fi Rush. Jeg synes det ved jeg godt hele... du er. Ja, det er jeg. Hvad er det? Men jeg tror, mit problem er, at hvis vi sidder og laver den parallel, hvis vi lige bruger den samtale, vi har haft omkring Hi-Fi Rush og perspektiverer over til det, så er det da ærgerligt. Altså det her, det er også, igen, for at understrege det der med, det er, og det her med at opfostre et publikum til ikke bare at kunne lide bro-shooters osv. der. Eller tredje persons action-adventure-spil, som er det PlayStation har skudt sig selv på. Ikke? Så er Astrobot jo det første platformerspil, de har haft siden Knack 2. Og Knack 1 og 2 var stinker, mine damer her. Ratchet & Clank, ikke? Ratchet & Clank. Men Ratchet & Clank er også lidt en... som et platform. Det er lidt mere sådan en shooter-platform. Yeah. Astrobot er nemlig en tredjepersons action-adventure-spil. Det er rigtigt. Hvad hedder det? Hvor det her, det er sådan, det her det er et Mario-spil, det her det er et Nintendo-spil. Og det er måske også derfor, apropos Hi-Fi Rush, som sagt, at vi ser, at salgstallene er lidt... dårlige. Altså, der har ikke været den her PR-energi for Astrobot desværre, og jeg tror simpelthen ikke, PlayStation helt har fattet, hvad de sad med. Altså, jeg kan fortælle, at jeg har haft mange snakke med PlayStation Danmark om Concord op til udgivelsen af Concord. Jeg har haft én samtale omkring Astrobot, og det var bare, kunne jeg tænke mig en controller. Så det er bare for at sige, internt ved PlayStation... Altså, hvad hedder det... Så jeg tror bare, det der internt ved PlayStation, der tror jeg ikke, de har vidst, hvad de har haft. Jeg håber, det her det er en lærestreg omkring det. Nu har vi snakket meget om det. Lasse, Michael og Janus, vil I sige noget omkring det? Hvad er det overordnede emne, der har jeg ikke glemt? Det tog andre måske også. Så meget omkring det. Har I nogen kommentarer til noget, der er blevet sagt? Eller skal jeg gå videre til at snakke om Astrobot? Jeg kan videre til at snakke. Jeg vil gerne sige, jeg synes, de har prissat det her spil lidt for højt. Det synes jeg faktisk. Inde på PlayStation Store, det koster 519 kroner at købe. Det her, det burde koste 350. Og jeg ved godt, det er ikke, fordi det ikke er værdien værd. Værdien er der, men jeg synes bare, altså lidt som jeg tror, de måske selv har set det, så føles det lidt som sådan et gimmickspil på samme måde som Astro's Playroom. Og så er der bare det her fantastiske spil, men jeg tror, der er nogen, der falder af på den der. Jeg kunne tænke mig at spørge jer egentlig, om vi som journalistbranche måske skulle kigge lidt på os selv her, fordi jeg sidder og tænker, hov, vent nu lige lidt. Jeg synes, Jørgen er 100% ret i, at især Xbox og sikkert også PlayStation bruger, er ikke blevet vendet til, at den her type spil er på deres platform. Altså, det er Nintendo-spillere fuldstændig vant til. Og der sidder vi jo i en situation, som... Måske er vi mere entusiaster, end vi egentlig er spiljournalister i den her sammenhæng, men pointen er, som jeg prøver, det er, at vi har alle sammen mere end bare en PlayStation. Vi har faktisk spillet de alle platform. Vi ved godt, hvad udvalget er. Vi ved godt, hvad sammenligningen er. Ergo, og vi har allerede en PlayStation. Det vil sige, vi sidder ikke i den der situation, hvor jeg skulle ned til at gå ud og købe for 4.000 kroner maskine og 500 kroner spil, for at få det der en oplevelse, som jeg godt kan lide. Fordi det plejer jo aldrig at komme på den, eller omvendt. Hvis man nu er en, der har en PlayStation, men der har aldrig spillet platformer for, ikke? Altså, vi sidder ligesom i en situation, hvor vi er lidt forkælet, ikke? Og det, jeg egentlig vil spørge jer om, er det der gør, ikke for at tale ned om spillet, men det der med, at det, ligesom, det er faktisk et subset af gamere, der får lov til at anmelde det, og dermed scorer det egentlig højere end hvis det kunne lade sig gøre, at man ligesom sendte Astrobot ud til sådan random folk, der har en PlayStation 5. Så mange af dem var bare sådan nogle, hey, ja, det er min Call of Duty-maskine, og det er min FIFA-maskine. Hvad synes du om det her platformspil? Altså, hvad ville de synes, tror I?
Ja, jeg tror, du er inde på noget sindssygt spændende her, Janus. Til at starte med, og inden jeg dykker ned den her, i det her spændende emne, så vil jeg bare understrege, jeg er ikke journalist. Jeg ser ikke mig selv journalist. Jeg er en spredebasse. Ej, men det er måske også bedre, mere man kunne rigtig kalde os entusiaster, ikke? Altså, vi lever under for spil. Jeg vil godt kalde alle på nær hjørne en journalist. Og lav. Særlig lav. Omvendt. Nej, hvad hedder det? Jeg tror bare, det er fordi, Jørgen, jeg ser lidt Jørgen og mig, som gjort det samme. Vi er bare sådan nogle højt råbende idioter, som bare siger vores meninger. Vi er slet ikke... hvad hedder det? Prøv at høre, Janus, undskyld, jeg vil også svare på det. Men Janus, jeg er helt enig. Jeg tror faktisk, men et eller andet sted, så synes jeg at næsten, det er vores vigtigste, hvis vi har et job, og så fortælle dem, der har en platform, ja, om en oplevelse, de måske ikke vil gå i bunden med normalt, hvis det giver mening. Vi kan ikke gøre noget. Vi kan jo spille spil og så sige vores mening, ikke? Ja, præcis. Jeg synes, det her er et godt spil. Du burde spille det, selvom du også helt godt kan lide Call of Duty, fordi du vil sikkert synes, det var noget, ikke? Altså, i den forstand kan vi ikke gøre så meget. Men nej, altså, men jeg vil jo sige, at det der også er spændende... Altså, prøv at Jørgen, du tog ordene ud af min mund. Jeg er så enig med dig. Jeg synes, det som det også gør, det er, når vi sidder her og hylder nu, altså for... anden gang i år, der hylder vi et PlayStation-spil. Altså, der hylder vi et rendyr, altså for det andet spil, det var jo selvfølgelig Helldivers 2. Vi har forrige år, der var der mange, der hyldede Spider-Man 2. Det gjorde vi egentlig også overordnet set her i platformen og så videre der. Det er også en snak ind i, hvilket økosystem man skal investere i. For at tale ned i det, du siger, Janus, så er det jo netop, det er en stor investering for andre. Vi er heldige, vi får spillene gratis. Vi skal ikke betale for det. Vi har de her platformer og så videre, der er alle sammen. Altså, fordi vi er entusiaster. Vi har de her ting. Det vil sige, der er ikke den samme barriere. Men hvis man sidder og snakker ud i et større publikum, i en større demografi, så er selv det at hive 2.000 kroner op til en Nintendo Switch, eller en Xbox Series S for den sags skyld, er en stor ting. Det er en investering i en fremtid. Det er en investering i et økosystem. Og der er det klart, at jamen, der er det svært. Det er svært ikke. Altså, jeg synes jo, vi skal prøve at tage det med i vores udregning, men på den anden side, som jeg ville have sagt, inden Jørgen han sagde det, så er vores job, det er jo igen at sige, det her, det burde du have øjnene op for. Du burde prøve at få den her oplevelse, hvis du har mulighed for det, fordi det er rigtig godt. Og jeg synes, Astrobot... Ja, Michael? Og så burde PlayStation selv udnytte den her, fordi du har faktisk fat i noget, Janus. Der er jo rigtig mange, der har en PlayStation for at spille deres Call of Duty, for at spille de her Fortnite FIFA og alt, hvad der nu er. Det her spil, det henvender sig jo helt vildt meget til Nintendos målgruppe. Og ja, er der noget, PlayStation burde gøre lige nu, så var det at fuldstændig skubbe på med markedsføring, og så plaster det her til med anmeldelser over det hele, og så bare sige, only on PlayStation. Ja, okay. Så tror jeg på, at de vil sælge en masse konsoller nu og få en masse. Ja, det er også der, hvor jeg tror, at det du snakker med price pointet, ikke? Altså 350 kroner eller 399 i forhold til 500. Altså 519, det er der, hvor hvis man sidder og ikke for at sige noget ondt om bro-shooter bros, men jeg gider sgu ikke. Jeg lægger ikke 500 kroner bare lige for at have en eller anden 10 timers oplevelse. Det er sådan det. Men 300 kroner, 350 kroner, det kan jeg godt. 350 kroner, det kan jeg sgu godt lide, ikke? Så er det en hyggelig... Og det er rigtigt, fordi det, der er svært i dag, og det er også derfor, at jeg synes, at Game Pass er et godt sted at få, og jeg må indrømme, nu har jeg været inde og surf, fordi nu min datter, hun har taget vores ene PlayStation 5, der hun taget ind på sit værelse, fordi hun sidder og spiller Astrobot, som sagt. Og der var sådan, okay, prøv her, nu har du forelsket dig i PlayStation, du har set alle de her forskellige franchises, skal du ikke prøve nogle af de her fede spil? Og så går jeg ind på PlayStation Plus, fordi jeg er dum og tænker, at på samme måde som Game Pass, så ligger de jo selvfølgelig til PlayStation Plus, så det er, at hun bare kan hente dem. Det kan du ikke. Det er faktisk en rigtig god pointe. Når man var på menuen til Astrobot, så burde der være anbefalinger af alle de spil, som Netflix er med i spillet. Oh my god. Jeg må i hvert fald bare sige, at det er jo en investering, og det der med at hoppe ind i en franchise igen, det at hive 650 kroner op for et nyt spil i dag, det er mange penge. Og det der med, tør man tage chancen på en ny, uprøvet franchise, som Astrobot jo desværre er i et eller andet omfang. Og jeg tror også, det var noget af det, der gjorde med Hi-Fi Rush, at hvis jeg skal hoppe med på Hi-Fi Rush-bølgen, altså til Jørgens forsvar af, hvorfor Microsoft de skulle have puttet på, jeg tror, at det var toeren, der havde gjort det. Præcis. Toeren, fordi etteren havde fået de gode anmeldelser, den havde fået hype, så kommer toeren, nu kom folk med. Et rigtig godt eksempel på det over i PlayStation-land, det er Uncharted 2. Uncharted var lort det første, men så kommer toeren, får mega gode anmeldelser, og det er en toer, okay, der er det en franchise, jeg tør godt investere i den her franchise, ligesom med Call of Duty osv. Så igen, jeg tror helt sikkert, der er den her barriere,
Og det er ærgerligt, at PlayStation ikke gør mere internt for at lukke den ned. Jeg må komme et andet eksempel til, hvor Play, og det har også noget at gøre med, uanset hvad fuck I sidder og siger. Igen, Michael Emken, inden for os, arbejder Danske Bank, han siger, han har læst af deres fucking regnskaber. Det går ikke synderligt godt økonomisk for PlayStation. Og det er også derfor, jeg tror, at nogle gange så træffer de nogle dumme valg, hvor det var for eksempel med Concord, hvis de med det samme havde været ude og gjort den free-to-play, markedsført den som det, så havde den haft en chance. Men fordi at det er et spil, de går ud og tager, selv de der $40, 400-500 kroner, de tog for det, det er en investering, som du ikke tør. Du tør ikke den investering, når du har Warzone, du har Fortnite lige ved siden af, som er gratis. Og der er det ærgerligt, at PlayStation ikke putter deres spil på fucking PlayStation Plus. Altså, gør mere af det der med, altså gør deres service interessant osv., så tror jeg virkelig, at de kunne få rigtig, rigtig mange spillere ind, som de kunne få til at forelske sig endnu mere af de her franchises. Og så har de gjort én ting lige nu, for de ved i, hvad der henvender sig rigtig meget til PlayStations målgruppe. Jeg har en god ven, der hedder Rasmus, og så smed jeg et billede af Astrobot anmeldelsen 6 ud af 6. Han er PlayStation-spiller og har kun den konsol. Spoiler, wow, Michael. Så. Fedt. På, spoiler. Fyrus. Ej, jeg kan ikke lige huske det. Men hvad hedder det? Så sagde han, wow, vildt nok. Har du set det der spil, der hedder Wukong? Fordi det spil er jo lige i hans boldgade. Og hvis du sidder som PlayStation-spiller, og du har 500 kroner til at bruge i den her måned, så kan du vælge Astrobot, som er noget helt andet, jeg plejer at spille, eller du kan tage Black Myth Wukong. Ja. Mm. Jamen, det er en sindssygt god pointe. Og det eller på deres gaming tjeneste. Og hvad hedder det? Black Myth Wukong, det er jo, du ved, det er talk of the town, den ligger over. Altså, alle snakker om det, ikke også? Der er en FOMO bygget ind i det, og derfor så er det klart, hvis du sidder, prøv at høre, jeg har 500-600 kroner tilbage den her måned til et spil, hvad skal jeg vælge? Så vælger man selvfølgelig det sikre, det som alle andre spiller. Det er klart, og det er ærgerligt, at det nok går ud over Astrobot, hvis man kigger på salgstallene, og igen, tager udgangspunkt i de engelske. Og jeg vil bare sige, Astrobot fortjener virkelig mere, fordi jeg synes virkelig, det her er det bedste PlayStation-spil i mange år. Jeg er helt enig, og hvis det udkom på Nintendo, havde den nemlig solgt millionvis af eksemplarer, så det handler virkelig om, hvad det er for en kultur, man opfostrer på de forskellige platforme. Altså. Jeg kan godt tænke mig at høre, altså, spørge Lasse ind i virkeligheden, men altså, de andre børn i fritidshjemmet, er de interesserede i Astrobot? Nej, spørg til side. Det er mere bare, men Lasse, du er for fanden ligesom os, altså nørd to the bone og sådan noget, og du kan det her, men hvad med dine venner? Altså, har de overhovedet nogen opmærksomhed på det her? Ja, det er meget få. Altså folk, altså jeg har venner, som der minder ret meget om det, jeg går op i, men der er fandme også nogen, der bare, altså, de spiller FIFA. Og det er bare, som aldrig nogensinde kommer til at røre den her type spil. Det er jo også den type, som aldrig nogensinde kommer til at spille på Switch, fordi det er dårlig hardware, og det ser grimt ud, og det er med alt det der. Der er nogle folk, man, jeg føler ikke, der er nogen, man bare ikke kan rykke. En PlayStation er FIFA-konsollen, du har hellere. Jamen, 100. Ja. Ja, og Call of Duty-konsollen. Ja, altså, det er virkelig bare generic. Ja. Altså, ikke at PlayStation er generic, men du ved, det, fordi det er markedslederen, ikke også, inden for konsolverdenen, i hvert fald sådan. Nintendo er nok ikke, men stadigvæk så er det jo også bare, at der er rigtig mange, der har den her konsol bare for at spille, du ved, det spil de spiller, som er Warzone, Fortnite osv. Arkaden introducerer Arkaden Plus. Arkaden Plus er et eksklusivt produkt, og en tak til vores største fans, som støtter os økonomisk på MobilePay og Tier.dk. Hvis du støtter os, så får du hver fredag en unik e-mail med en eksklusiv episode af Arkaden Plus, både i lyd- og videoversion. Her kan du blandt andet lytte med på en af vores mest sindssyge idéer nogensinde. Nemlig, at vi skal nå til enighed om, hvad de 100 bedste spil nogensinde er. Du kan også høre et vanvittigt og helt originalt D&D-eventyr med inspiration i Arkadens univers, hvor vi spiller fiktive versioner af os selv. For at få adgang til indholdet, så skal du skrive dig op på tier.dk, altså 10er.dk/arkaden. Og her skal du støtte med minimum 10 kroner per episode for at få adgang til Arkaden Plus. Du kan også få adgang til Arkaden Plus ved at støtte os på MobilePay ved at donere 50 kroner om måneden. Her støtter du på nummeret 13872. Husk at skrive din e-mail som kommentar, når du sender, så vi ved, hvor vi skal sende Arkaden Plus hen. Ved at støtte, så får du ikke bare et vildt, sjovt og fedt produkt. Du hjælper også Arkaden med at nå vores store ambitioner og gøre vores drømme til virkelighed. Tusind tak for din hjælp. Og lad os så vende tilbage til showet. Hell yeah!
prøv, jeg kan godt tænke mig, bare for at få snakken tilbage til Astro Bot, så vi også skal få afsluttet den her anmeldelse, så kan jeg godt tænke mig, at vi kommer med vores konklusioner på det her spil, får nogle stjerner på, og så kan vi kommentere lidt på det bagefter. Jeg er sikker på, at Janus har en masse sure opstød. Michael, du har jo allerede spoilet lidt, hvad du synes. Vil du ikke starte? Det vil jeg i hvert fald. Da vi trådte ind i 2024, var jeg som så mange andre sikker på, at det her, det var året, hvor Xbox virkelig ville vise, hvad de havde opnået med alle deres spilstudier, mens PlayStation ville stå slukket tilbage med multiplatformspil og kun enkelte eksklusive titler. Men hvor tog jeg dog fejl? De har med Helldivers 2 leveret den bedste extraction shooter, og nu leverer de, gud hjælp mig, også årets bedste platformer. Astro Bot er for mig spillet, der kan få mig til nøje at overveje mit svar, når jeg bliver spurgt, hvilken konsol bør man købe i 2024? Ja. Ja, Xbox har deres fantastiske Game Pass abonnement, men Astro Bot, oh my god, hvor er det spil bare fantastisk. Og ikke bare fantastisk, det her er spillet, der udnytter PlayStation's funktioner til fulde, og spillet, som ikke kan opleves på samme måde på en PC. Grafik, lyd, gameplay, alt er i top. Spillet henvender sig til alle aldre, og det er umuligt ikke at gå igennem det her spil, uden at trække på smilebåndet eller nynne med på alle de skøre melodier, medmindre man hedder Janus Hasselvis. Men hvis du er til platformspil, så er Astro Bot spillet, du ikke må snyde dig selv for. Det er det bedste Crash Bandicoot-spil, det er det bedste Spyro-spil, det er det bedste Sonic-spil, og tør jeg sige det, det her er det bedste Mario-spil. Ligesom jeg vil give alle superhelte-franchises til Insomniac, så vil jeg give Team Asobi ansvaret for alle platforms-ikonerne. Det her spil er årsagen til at købe en PlayStation 5. 6 ud af 6. Sindssygt. Det får en godt skrevet, Michael. Lasse, kan du komme efter det? Nu kan jeg prøve. Nu må jeg prøve. Nu må vi se. Men Astro Bot er det Super Mario Galaxy 3, vi aldrig fik. Spillet er fyldt til bristepunktet med finurlige baner, og der er aldrig en bane, som føles ensformig eller kedelig. Hvis jeg virkelig skal anstrenge mig for at finde noget negativt, så kunne jeg godt bruge mere variation i fjenderne. Men helt ærligt, det var mere en pligt i forhold til at være kritisk, end det var noget, jeg overhovedet tænkte over. Astro Bot tog mig tilbage til min barndom, hvor hvert spil føltes sjovt og unikt, og hvor jeg aldrig vidste, hvad den næste bane havde at byde på i det givende spil. Den følelse havde jeg under hele gennemspilningen af Astro Bot. Jeg kan oprigtigt talt ikke finde noget i spillet, jeg har svært ved, eller jeg har været sur over eller irriteret over. Spillet er for mig det bedste spil i 2024, og jeg kan kun sige én ting. Fucking gå ud og spille det her spil. Det er så tæt på at være et mesterværk, som det kan være. Men jeg giver det stadig 6 ud af 6. Kæmpe store 6 ud af 6 stjerner, som kommer dybt ned fra mit hjerte. Stærkt, Lasse. Jørgen? Kan du huske de sene 90'ere og starten af 2000'erne, hvor PlayStation, Sega og Nintendo kæmpede om at lave den bedste platformer? Det var tiden med klassikere som Crash Bandicoot, Sonic, Mario, Jak and Daxter og Spyro. Siden da har der været meget længere mellem de store platformspil, og der føles lidt som om, at det kun er Nintendo, der stadig tager genren seriøst. Det er egentlig underligt, for spil som Super Mario Odyssey har solgt over 28 millioner eksemplarer, så der må der altså stadig, det må stadig være en genre, der tiltrækker et stort publikum. Måske har vi bare ikke holdt øje, for PlayStation har siden 2012 opfostret et lille studie, der udsprang af Japan Studio, som hedder Team Asobi. Og de har altså udgivet nogle perler, men ofte i form af mindre spil eller titler, som er designet til at fremvise eksperimenterende hardware. Nu har de endelig lavet deres eget fulde platformspil uden for VR, og for at citere Mark Cerny, da han prøvede det, "Now this is a game." Astro Bot er et fantastisk platformspil, der sprudler af kreativitet fra start til slut. Spillet byder på masser af hemmeligheder og konstante nye gameplay-oplevelser. Man mærker tydeligt Asobis erfaring med hardware, og der har ikke hvis der har været nogen tvivl om, hvilken controller der er den bedste, så bliver det afgjort med det her spil. Asobi formår at give en unik oplevelse, hvor du kan mærke overflader, regndråber, teksturer og taktile detaljer som aldrig før. Det viser virkelig, hvilken innovation PlayStation's DualSense controller er, og det er synd, at andre firmaer ikke bruger mere tid på at optimere deres spil til den, for helvede.
ærligt, det føles som om, at Team Asobi blærer sig med deres hardware-mæssige fordel i forhold til Nintendo, som bliver nødt til at gå på rigtig mange kompromiser for at lave deres spil. Team Asobi er sådan lidt, fuck ja, yeah, her er 40.000 partikler og diamanter, du kan lege med. En særlig detalje, jeg synes er genial, er, at nogle af de robotter, du redder, er PlayStation-figurer. Det føles som en slags Kinder Eggs-oplevelse, og man håber, at man finder en af sine helte, som Leon S. Kennedy eller Solid Snake. Og det her aspekt, det løser lidt et problem, som jeg ikke vidste, jeg havde i Super Mario. Nemlig, at man aldrig rigtig har et forhold til stjerne nummer 42 ud af 900. Har spillet nogen fejl? Næsten ingen. Det er sjældent, man ser et så færdigt produkt i dag. Men der er nogle udfordringer, der kan være lidt bekendte, hvis man har spillet Super Mario, og en af evnerne, synes jeg, er irriterende. Der er også et vandsegment kombineret med et speedrun, der føles lidt random, når man spiller det. Men det er, altså, det er små ting. Astrobot er det de bedste platformers nogensinde, og den bedste first party udgivelse på PlayStation 5. 6 ud af 6 stjerner. Bum. Janus, jeg gemmer dig, fordi så tænker jeg, så har vi en samtale. Hvad hedder det? Men så lytterne går ud på en dagmand. Nej, nej. Hvad hedder det? Ja, jeg starter her. Astrobot er en af mine bedste spiloplevelser i år, og en påmindelse om, hvorfor jeg elsker computerspil. Astrobot er nemlig et kærlighedsbrev til gaming og nostalgi lavet på den helt rigtige måde. Det er en hyldest og et bevis på PlayStations enorme kulturarv. Det er en påmindelse om, hvor mesterlige og opfindsomme spil, også kan være. Og Astrobots modtagelse verden over bør være et wake-up call for Sony midt i deres jagt på game as a service-spil. Astrobot er nemlig lige præcis den slags spil, som skabte PlayStation tilbage i 1996 og gjorde den helt fortjent til markedsleder inden for konsolverdenen. Vigtigst af alt, det her er den slags spil, som gjorde mig til PlayStation-fan. Spillet er lavet med en utømmelig opfindsomhed, charme og enorm mængde kærlighed. Det her matcher Nintendo og moderne Mario-platformerspil. Spil Astrobot. Bliv et barn igen, og genopdag din indre gamer. Jeg er her for Astrobot 2. 5 kæmpe store stjerner ud af 6. Janus. Okay, godt nok. Jamen, så skal vi til det. Astrobot. En nostalgisk rejse ned ad barndommens gade, eller gokketur på første klasse. Jeg er uheldigvis, tilfældigvis, ikke den store PlayStation-fan, eller ikke den store fan af PlayStation-titler, og jeg har aldrig været det. Så Astrobots forsøg på at trække mig i gensynsglædens klokkestreng slår mest af alt fejl. Til gengæld er der intet produkt, der kan klare sig udelukkende på at spille på længsel efter fortiden. Jeg kigger på dig, Ready Player One. Og heldigvis har Astrobot gameplay og sprudlende idéer til at drive det rigtig langt. Men det er ikke helt langt nok. Det at navigere en platform i 3D er løst. Kontrollen af selve den lille robot er responsiv og snappy. Til tider er det lidt for snappy. Spiller ligger op til et rasende højt tempo, og ind imellem spænder kamera og kontrol ben for det, man skal. Det bliver lidt frustrerende. De mange verdener og baner er som en sprudlende palette af idéer og kreativitet. Uden at spoile, så er der flere lag af temaer i gang, sådan oven på hinanden. Men det bliver også en smule repetitivt til sidst. Det samme fjender om og om igen. Åh nej, en sniplanet igen. Ja, ja, den der power up. Og det er svært at få øje på, det er sådan helt for alvor innovativ. Hvor er ideen, som alle andre platformspil bare må kopiere fra nu af? Det kan jeg godt svare på, faktisk. Faktisk er nogle af de allerbedste øjeblikke taget direkte fra andre PlayStation-titler, og det passer jo til temaet. Men Astrobot er det mest selvmasturberende spil, jeg nogensinde har prøvet. Alt er en reference tilbage til PlayStation's eget brand, til deres egen spil, til deres egen konsoller, til deres memory cards, til controller, og det er helt ærligt bare overfølsom overfor. Hvis Ouroboros er slangen, der spiser sin egen hale, er Astrobot slangen, der blæser varm røg op i røven på sig selv. De mange kendte spilfigurer, der optræder, er fuldstændig uden betydning, med nogle få undtagelser, som jeg ved på. Det er spilhistorie, kværende til mos, og helt bogstaveligt på en one-size-fits-all-modeller, sjælløs funko-pop-æstetik i spilformat. Juhu! Det er ren middelmådighed, kun reddet af et solidt gameplay. 4 ud af 6 stjerner. Det er jo ikke, fordi du hader det. Altså, 4 er jo en fin karakter, men det føles bare sådan, Janus. Michael, Jørgen og Lasse, er der noget af det, som Janus kom ind på i hans konklusion, som I godt kunne tænke jer at angribe her på falderevet? Nej, jeg tror bare, vi har haft en helt anden oplevelse. Altså, ja. For eksempel bare det der med controls også. Jeg begyndte at hoppe med den der ene stik under, for det, og så styre kameraet samtidig.
Det var sgu lækkert. Smart. Det gik så hurtigt, som det skulle gøre. Jeg har på fornemmelse. Det tror jeg godt kunne være en god idé, faktisk. Ja. For det, altså, der er nogle steder, hvor man skal være psyko... Altså, man kan lige, de styrer hen imod dig. Ikke? Du skal hoppe op på 100. en platform, og så løber de hen imod dig. Og så skal du have op, og du skal trykke to gange, fordi du skal lave det der laserhop. Ikke? Og det er bare svært at time, fordi de går jo efter dig. Det er sådan, du kan ligesom ikke sigte derover, hvor du kommer i sikkerhed, og det skal bare gå super hurtigt, fordi ellers så dør du, ikke? Og det bliver jo frustreret over. Så der kan jeg forestille mig, at hvis man har de der triggers nedenunder, at så kan man lige få det tempo deroppe, ikke? Mm. Så ja, det er sådan små detaljer. Nå, ja, det er faktisk interessant, at du lige har prøvet det, Jørgen. Ja. Michael, hvad vil du sige? Okay. Jeg vil sige, jeg tror Mikkel, han er enig med din konklusion, har jeg på fornemmelsen. Jeg synes det her spil, det er, der er så mange gange, hvor at når jeg er død, så tænker jeg aldrig, at det er spillets skyld. Det er altid min egen skyld. Hvis jeg har spillet Crash Bandicoot, så kan jeg tit sidde med sådan en, åh helvede mand, det er også den der lorte platform, du ikke kan se helt præcis, hvor du skal ramme den henne. Det gameplay her, det er så tight, og pillede vi alt ud, alle de her referencer og alt det her overlay og krymmel der ovenpå, som du også siger, Morten, så havde du fandme stadig et 6-6-spil. Mm-hmm. Det mener jeg, virkelig. Og kæft, jeg synes, det er godt gameplay. Jeg tror lige virkelig... Noget, og lige hurtigt, jeg har glemt at sige, det her må være det tætteste, Morten Urup har været på at lave, eller lære at lave en PC, eller en koncert. Du skal jo samle maskiner, ja. Du skal jo samle og prøve det i, og harddisk, og jeg ved ikke hvad. Så er det rigtigt. Den control, eller CPU hvad? Og Jørgen, det er fandme sjovt, du siger det, fordi jeg sad og tænkte, hvorfor er det, jeg ikke giver det her 6 ud af 6? Ej. Men det er jo fordi, det er fordi at så stift, det er PC-oplevelsen der. Ej. Men ved I hvad? Der er en ting, I ikke har nævnt, som jeg ikke forstår, og I ikke har nævnt. Men jeg vil godt sige, noget af det fedeste ved det her spil, for jer, det er det der med, og jeg ved ikke om her, måske I er sådan psykopater, der bare 100% af eneste bane first try, det gør jeg ikke. Når man skal tilbage, og man skal have, fordi spillet er jo sådan, at man skal have et eller andet x antal bots for at lukke op for næste bane. Men når man går tilbage til en bane, så er der sådan en lille glasklokke, som man, hvis man har lyst, kan smadre og trække, 200 mønter koster den, og så har du sådan en lille fugl, som bare er, prøv her, secretsne de er her. Ja. Og det kan man jo lade være med, hvis man gerne vil være, hvad hedder det, pine sig selv, som Lasse garanteret har gjort. Eller man kan være ligesom mig, være sådan et, prøv her, jeg gider ikke løbe rundt i den her panda-vaskebane flere gange. Altså, nu skal jeg fucking finde ud af, hvor de der sidste er henne. Ikke? Og så får man bare at vide, hvor det er. Det er jo ikke fordi, altså, man skal jo stadig løse det selv, man er jo ikke hjulpet længere end til det her, den er. Og så stor er hemmeligheden jo heller ikke. Og det skal bare, jeg synes faktisk, det er helt genialt fedt. Må jeg lige tilføje altså, noget? Nok, så kan man sgu lige løbe igennem. Det er, at når du går ind i baner og finder den ting, du skal finde, så kan du bare trykke Leave World. Hvor lige præcis, man skal ikke engang hen og slutte banen. Ikke gennemføre banen. Det er fucking fedt. Jamen, og jeg vil faktisk bare sige, I er inde på noget af det her, som jeg virkelig elsker ved spillet. Det er det her. Jeg går så meget op i, at et spil, et, ikke er længere, end det behøver at være, og to, respekterer din tid. Og altså, Astrobot er alt det. Den er præcis lige så lang, som den skal være. Den er... Ja, det respekterer den tid på alle lederkanter. Jeg elsker det. Og hvis jeg skal slutte med at sige noget, så vil jeg jo bare igen. Jeg har virkelig taget min datters oplevelse med det her spil til mig. Altså fordi, som sagt, min test med det var det her med at se. Hun har ikke den her nostalgi. Hun aner ikke, hvem fuck God of War eller Horizon Forbidden West og alle de der karakterer er. Kan det her spil stå på egne ben? Og fuck jamen, det kan. Det er Albertes yndlingsspil. Hun, det første hun gjorde, når hun kom hjem fra skole, det var at skynde sig ind, fordi hun skulle lige hjem og klare alle de der worlds der, og alle de der challenges og sådan nogle ting der. Og det har den perfekte sværhedsgrad. Det der med, når hun kommer ind og håner, far, har du lavet den der trekant? Det ved du godt, jeg ikke har, Albert. Jeg kan ikke finde ud af dem. Det er bare fordi, det var jeg lige lavet. Altså, må jeg også godt sige, de der animationer, man kan unlock, altså nogle af dem er sådan helt ekstremt godt der er designet, og det er sådan nogle små, altså det er små sådan 1930 tegnede film, der næsten udspiller der for øjnene af en. Det er ret fedt. Jeg vil faktisk nu, hvis jeg skal komme med sådan et rigtig crazy hot take. Jeg synes, at hvis det er, at du kun skal spille et PlayStation 5-spil, så skal du spille det her. Det her, det er det bedste PlayStation 5-spil, der er udgivet i min optik. Det er bedre end Spider-Man 2, fordi ved I hvad? Altså mit store kritikpunkt dengang, det var, altså til Spider-Man 2, det var, at det hele var så fucking generisk. Alle slåskampe var de samme, det var bare slå. Der var ikke nogen mechanics fundet op på det. Altså det var, altså jo, det er fedt at svinge sig gennem byen, men når du har gjort det i 2 minutter, så har du prøvet at svinge dig igennem den fucking by.
det bliver meget hurtigt ensformigt. Astrobot, aldrig nogensinde ensformigt. God of War, rigtig godt, men det er også på PlayStation 4. Forbidden West, aner ikke, om det er godt, men det er også på PlayStation 4. Det her, det er et rendyrket PlayStation-spil. Det er væsentligt bedre end Ratchet & Clank Rift Apart, og det er fucking fedt. Igen, og, hvis der og kun er... jeg sige noget, det har også den bredeste appel, egentlig. Hvis du siger, det er din datter, der spiller det, jeg tror, alle vil kunne spille det her spil. Ja. Det tror jeg også. Ja, fordi det lærer dig sindssygt meget. Det har en sindssygt... Jeg tror så også, du skrev det her, Michael, på et tidspunkt, at du ved, til en eller anden bruger, at det starter rigtig let ud, og så, du ved, så eskalerer det. Men det lærer dig hele spillets mekanik, altså på bedste måde hele vejen igennem, på trods af, at den også introducerer nye ting. Og så bare en ting, jeg gerne lige vil rose også. Der er så mange bossfights i det her spil, som også alle sammen, modsat dig, Spider-Man 2, jeg kigger på dig, din dovne fucking læst lort. Alle sammen er unikke, alle sammen har forskellige mechanics, om det er en fucking kameleon, du skal sidde og få til at række tunge, så du kan løbe op og smadre den ind i ganen, eller om det er en genie, der kaster fucking lamper efter dig, eller sådan noget. Altså, der er så meget i det. Fuck, hvor er det fedt. Og så vil jeg bare lige sige én ting, altså allersidst. Og det her, det er mig... der læser alt for meget ind i det her, okay? Det her, det er ikke rigtigt. Det her, det har aldrig nogensinde været tiltænkt. Det her, det er bare min opfattelse af det. Jeg synes, det er så sjovt, at fjenden i det her spil, det er et grønt rumvæsen, som tager, hvad hedder det, alle de her dele fra PlayStation, og så videre, fordi jeg kunne ikke lade være med at sidde og tænke, altså for det første, den der... den form for modstander, den er så 90-agtig, apropos Jørgens fine pointe her tidligere. Men det er også, du ved, hvis man gerne vil, som jeg åbenbart vil, læse ind i det, så er det jo en sjov metafor for Xbox, som kommer og prøver at smadre lidt på PlayStation, og så kommer PlayStation hårdt tilbage og smadrer dem og får samlet sin konsol og gør det endnu bedre. Men det synes jeg bare var rigtig sjovt. Har du set det tweet for Double Fine? Apropos. Nej. Det er noget med, helt seriøst, nu sender jeg det linket, fordi du skal næsten se det her i real time. Læs det her. De har åbenbart været med til at designe den figur. Er det rigtigt? Ja. Nej! Jo! Okay, så han har lige skrevet, så ja, fjenden, modstanderen i det her, hvad hedder det, spil, det er et grønt rumvæsen, som er sådan en flyvende tallerken, og så stikker den lige op, man har to arme og to antenner. Double Fine har skrevet inde på X med et billede af de her ting. We love platformers here, Double Fine, so imagine our smiles, playing Astrobot and seeing what seems to be a familiar face. In 2013, we collaborated with Japan Studios on the Playrooms My Alien Body, and it seems like a version of our green friend is still on a rampage. Og hvor er det godt, og det ligner det jo, altså en ting. Og ved du hvad, og det her, det er jo så sjovt, fordi det, altså det smadrer jo 100% min tolkning af det. Det her, det er jo et reference, det er jo et easter egg. Men stadigvæk til... lidt lækkert. Ja. Altså, det er jo, men det er jo et easter egg til deres historie. Altså, Japan Studio, som apropos Jørgen, blev lukket ned på trods af at lave, hvad hedder The det? The Last Guardian, tror jeg. Ja, det var ikke dem, var det det? Var det Team Japan? Det er et godt spørgsmål. Det ved jeg slet ikke alligevel så. Men det er stadigvæk lidt Xbox, for nu ejer Xbox jo Double Fine. Det er rigtigt. Det var mere det jeg mente. Ja, hvad hedder det, Japan Studio, de lavede, Shadow of the Colossus, Gravity Rush, Demon's Souls, Ico og Patapon og Ape Escape. Nice. De blev lukket ned, fordi de ikke klarede sig godt nok, så ja. Ja, det er lort. Det er lort. Ja. Det er en dårlig beslutning. Mine damer og herrer, noget der ikke er lort, det er det her spil. Og hvis man hører noget som helst, så er det, at selv den sureste af os alle sammen giver det 4 ud af 6. Det er ikke et lortespil, det er det ikke. Og jeg, ved du hvad, jeg vil vædde med... Det er super kun sig selv i røven, så den er alligevel lidt lort. Janus, jeg vil fucking vædde med, hvis det her spil var udkommet, og det var Mario, der var der, og det var en Nintendo-reference, der var rundt omkring, så havde du, det her, det er et mesterligt spil, drenge. Det her er grunden til, at jeg er gamer. Oj, da jeg fik Star Fox. Jeg mener helt seriøst. Jeg er psyko-overfølsom over for det der nostalgia-porn. Altså, lige præcis Ready Player One, jeg synes, det er så klamt. Jeg kan slet ikke have det. Det der med at hele tiden blive trykket på sine knapper sådan med vilje, altså, det er bare marketings klamme fingre. Jeg har læst den bog. Bogen er sådan. Det er det, der er fedt ved den bog. Jeg synes, alle andre eksempler er dårlige, men Ready Player One, bogen er det. Det er det, hele bogen handler om. Og hele vores podcast, den er sådan her. Den er færdig nu. En af de få bøger, jeg har læst, mand.
I skal ikke, wow. I skal ikke læse bøger, når I kan spille computerspil, okay? Prøv at Michael Engelbach, tusind tak for dig. Tusind tak, fordi du anmeldte det her spil, og tusind tak for din tid. Vil du sige farvel? Farvel. Selv tak. Det var fornøjelse. Stor fornøjelse for en gang skyld. Jeg prøver lige at høre, hvad er det? Hvad for nogle spil har du egentlig været med til? At, hold kæft, du har sgu da... Altså, du har sgu da... Du har da været glad. Avatar, du har da... Du, det elsker du. Det var 5 ud af 6 til dig. Hvad er det for nogle dårlige spil, du ikke kan... Hvad kan du ikke lide? Hvad der har været for en gang skyld? Open Roads, Alone in the Dark. Jeg har fået kastet lidt efter. Prøv, jeg sagde til min kone, ved du hvad? Det her, det er et pissegodt spil. Jeg hygger mig, hver gang jeg skal ind og anmelde det her. Jeg gik jo grædende ind, hver gang jeg skulle spille Alone in the Dark. Lasse, tusind tak til dig. Har du noget, du vil sige her på falderæbet? Noget, du glæder dig rigtig, rigtig meget til? Noget, du synes, at lytterne skal holde øje med et spil eller et eller andet? Noget, du sidder med? Ja, i starten, jeg nævnte jo, at jeg sidder med Ace Attorney, og så skal jeg være med i World of Warcraft-anmeldelsen. Det er rigtigt, den første anmeldelse, altså ud over Horizon Motorsport, eller undskyld, Forza Motorsport, ja, som jeg ikke er en del af, den tager Daniel Mølhøj som gammel, hvad hedder det, World of Warcraft-fan. Ja. Og jeg tror, at endda måske den udkommer i næste uge. Det glæder mig rigtig meget til. Du burde invitere Bergo med ind på den, fordi han må jo ikke have så meget at lave lige nu. Det er rigtigt. Det kunne faktisk være sjovt. Ja. Prøv at høre, Jørgen Bjørn. For fanden, mand, din gamle bandit. Tusind tak til dig. Har du noget, du vil plukke, altså ud over din fantastiske Spørgjørn-kanal, hvor jeg oprigtigt talt synes, at man skal gå ind og se? Hold øje med bogen. Ja, hold øje med bogen, men jeg tror faktisk helt seriøst, jeg glæder mig af anmeldelser, så tror jeg, glæder mig til at høre Michaels anmeldelse af Assassin's Creed, fordi det spil, jeg glæder mig til at se, hvor det lander, for som jeg sagde, det udkommer, om det er færdigt eller ej. Ja. Og det er snart. Ja, men Michael, du havde preview af det ned til, hvad hedder det, til Gamescom, og der kom du forholdsvis positiv ud af det. Ja, det altså, jeg tror faktisk, du kom ikke bare forholdsvis, du kom, altså armene var op over hovedet på dig. Mm-hmm. Mm-hmm. Det var det. Ja. Det var det. De er faldet lidt længere ned efter Outlaws, og jeg er eddermame nervøs for den titel efterhånden. Fordi meget af det, vi har set, det har været grafik, det har været nogle gameplay mechanics. Men hvor lander vi hen på historien? Og hvor langt er det? Altså igen, hvor garanteret alt for langt. Ja. Nå, prøv at høre. Jørgen, vil du ikke lige sige, hvad din bog hedder? Den hedder, det er Spørgjørgen, og så er det 100 ting, du ikke vidste om dyr. Og så er det en børnebog mellem 5-10. Man kan godt få noget en masse ud af den, som, hvis man er ældre end det, men... Og nu skal du høre her, fordi jeg har forbestilt den her. Jeg glæder mig så meget til, min datter, hun skal have den. Og jeg vil bare lige sige, det der er vildt med jer, dig, Christina, det er jo, at I er nogle fucking perfektionister. I har siddet... Altså prøv at høre, når man sidder og læser en bog i dag, så er der jo... Der er jo lidt billeder, hister her og sådan nogle ting. Vi er også idioter, men, Morten. Det må du også sige bagefter. Okay. Jeg hader alt, hvad jeg har gjort her ved den her bog. Prøv at høre her. I har gjort så meget ud af illustrationerne og designet i de her, i det her, hvad hedder det, i det her. Det har taget så lang tid for jer at gøre det fedt, men så der, at det bliver federe end det, som for eksempel Sebastian Klein har spyttet ud inden for samme skala. Hold kæft for det fedt. I sætter en ny standard. Det håber jeg da. Det håber jeg. Jeg har været ved at dø de sidste 2 måneder, men det var fedt. Det er fedt. Janus Hasseris, det klogeste af os alle sammen. Ikke lige i det her tilfælde, men ellers. Så... Har du noget, du vil plukke? Er der noget, hvad er det fedeste, du har gang i? Jamen, efter det her, så glæder jeg mig sgu helt til at komme tilbage og spille Outlaws. Nej, er det rigtigt? Hvad hedder det? Jeg ved ikke, jeg er en lille smule masochist, jeg kan sgu meget godt lide Star Wars-oplevelsen. Jeg har ikke andet med på programmet. Jeg skal også have nået at få spillet nogle ting, inden de nye Zelda-spil kommer lige her om 14 dages tid. Jeg tror, at det bliver godt. Jeg var tosset med det der tilshiftet remake af, Jørgen, hvad det hedder? Link's Awakening. Lige præcis. Og det her nye her, hvor man jo spiller Zelda, ligner lidt det spil, og det håber jeg, jeg synes, det ser fedt ud. Og så hører jeg også noget med et spil, der hedder The Plucky Squire. Jeg tror, det er noget for dig. Der har faktisk lige fået kode til Plucky Squire. Skal jeg spille det? Ja, du skal helt seriøst, det er på min anden, altså jeg tror, det der top 3 for årets mest ventede spil, der er det på min anden plads. Eller sådan. Er det det? Ja. Er det sådan et, man skulle anmelde i podcasten? Det synes jeg faktisk. Ja, det tror jeg. Jeg har været sådan lidt,
Jeg tror altså, faktisk helt seriøst, du skal spille det med din datter. Det er, er det, det er en sådan historiebogsfortælling i 2D, men så er twistet, ja, at du hopper ud, og så det ser 3D. Fucking godt ud. Det ser, okay. Altså, det ser hjernedødt godt ud. Virkelig. Mm, okay, sindssygt nok. Fair nok. Jamen altså, prøv at jeg må indrømme, jeg glæder mig til. Jeg glæder mig faktisk også rigtig meget til Zelda. Zelda har, altså, hvad hedder det, Zelda-spillet, har jeg jo været sådan lidt på vippen omkring. Jeg synes, du ved, der er et eller andet ved det, som ikke har fanget mig. Men jeg har hørt og læst mange af de previews, der er kommet ud. Mm. Og de har været exceptionelt positive. Så jeg begynder og glæder mig til det her spil. Jeg er så klar på at, altså, at blive vendt på hovedet. Jeg vil sige, at der har været én ting, som rubbede mig the wrong way og gjorde mig nervøs alligevel. Og det var lige præcis, at folk sagde, prøv at høre, det er jo Link's Awakening. Det, altså, hvis man kunne lide Link's Awakening, så vil du kunne lide det her spil. Og der vil jeg bare sige, jeg kunne ikke lide Link's Awakening. jeg blev så frustreret, da Daniel, han forsøgte, altså Mølhøj, forsøgte at få overbevist om det, fordi det, jeg ville have sagt, det var det der med, det fede er jo, at de der ikke forsøger at lave den tredje Breath of the Wild, at de er sådan lidt, hey, prøv her, det her, det er ligesom en andet, en mainline, selv at spille, nu skalerer vi det ned, nu tager vi én mekanik, og gør den til noget, og du spiller som Zelda for første gang, som jo både er ligegyldigt og overdrevet fedt. Altså det der med, at de sådan, ja, vender den helt på hovedet med bøtten på flere forskellige måder, det glæder jeg mig sygt meget til at prøve. Det må jeg sige. Yes, hvis jeg skal plukke noget for mig selv, så sidder jeg og spiller Space Marines 2. Der kommer en anmeldelse snart om 2 uger. Det ser altså fucking fedt ud, Morten. Ja, det ser mega fedt ud. Prøv, jeg begyndte bare at sidde og se gameplay for det, så jeg begyndte at sidde og se videoer af folk, der maler små Warhammer-figurer, og jeg røg en hel ind, da jeg overvejede på maling og figurer. jeg kan fortælle, at det er et spil, som jeg tror, altså mig, Jacob E. Hensley, vi skal anmelde det. Hvad hedder det? Og så Nikolaj, sammen, tror jeg. Please, det co-op jo. Jamen er det det? Ja, det er det. Ja, Gears, mand. 100% co-op. Okay. Det alle siger, det er sådan, altså det er nærmest bedre jeg end Gears. Jeg har bare spillet single player. Nej, okay, man kan sige, please spil co-op med ham, hvis du kan. Nå, jamen, men Nikolaj er også nemlig, han spiller det. Ej, også. Ej, spil det sammen, please. Jeg tror, det er sådan, det er det bedste. Er der crossplay i det, ved I det? Fordi jeg spiller det på PlayStation, Nikolaj spiller det på Xbox. Det ved jeg simpelthen ikke. Det håber jeg da. Men så anmelde det og sige, at det er lort, der ikke er der, hvis det mangler. Og så den sidste plug, jeg lige vil komme med, det er, prøv at høre, noget af det sjoveste, jeg har optaget i podcast-samling i rigtig, rigtig lang tid. Det er, når I hører den her episode, så udkom det i fredags i Arkaden Plus. Det er den nyeste episode af Domstolen, mens vi optager, som er PC versus konsol. Hvad er det bedste sted at spille? Det er noget af det fedeste, jeg har optaget længe. Hold kæft, hvor var det nogle sjove debatter. Jeg debatterer med Nikolaj af alle mennesker, og Nikolaj, han er jo selvfølgelig over på PC. Altså, det er jo fint, du får en supplant med. Hvor var min invitation der? Ja, men jeg spurgte Nikolaj, hvad har du lyst til? Hvad for et emne har du lyst til? Og det er jo sådan, Jørgen, igen, nu må vi se, om du har lyst til det. Hvad hedder det? Men det er jo sådan, vi har bygget op som en retssag, så man kan jo gå ind og appellere, hvis det er, du føler, at den sag ikke er faldet i din favør. Så tager vi det videre, ligesom en amerikansk retssag. Men lad os nu se, hvor den ender hen for dig. Så jeg var så bange for, at det var Jørgen, der ville dukke op. Det var jeg også! Okay, så det er jo sådan noget med, vi kan jo, igen, det er ligesom en retssag, så vi kan hidkalde vidner. Og der er 10 minutter før, der spørger Nicolai, inden vi optager, så spørger Nicolai, han sidder ved hans computer, Morten, det her link her, kan jeg godt bare dele det til en anden? Og så kan jeg bare mærke, okay, er Jørgen på vej herind? Det er jeg slet ikke nærmere til. Jeg var til to gange 18 års fødselsdag. Jeg kunne simpelthen ikke få det til at virke, det link der. Men altså, guys, vi ved jo godt, helt subjektivt, så må man godt kunne lide en konsol, men helt objektivt, så er det jo PC. Det svar kan man finde. Ja, det, man kan finde svaret på det her. I den nyeste TikTok. Gå ind på vores TikTok også. Ja, jeg vil sige, at den er lidt farvet. Hvad hedder det? Men prøv at høre. man kan jo, hvis man er interesseret i den debat, så kan man gå ind og lytte til den i Arkaden Plus. Det støtter os at få adgang til det. Det er oprigtigt noget af det sjoveste, jeg har produceret længe. Fedt. Hvor Janus selvfølgelig også er med som dommer. Men der var herre, tusind tak, fordi I har lyttet med. Gør jer selv den tjeneste. Køb fucking Astrobot. Støt op omkring det her. Send et signal til PlayStation om, at det er den her slags spil, I vil have. Det er altså vote with your wallet. Og helt seriøst, hvis det er, du ikke har en PlayStation 5, så er jeg ligesom Michael. Det her, det kunne oprigtigt talt godt være en grund til at anskaffe sådan en. Men ikke en fucking PlayStation 5 Pro. Bare køb en slim version, som er billig. Vi ses. Hej.